God aften, så er klokken blevet 20, og det er tid til det tredje webinar i trading-eksperimentet. Jeg kan se, at I stille og roligt er begyndt at komme ind her. Der er rigtig mange tilmeldte her til aften til dette webinar, som kommer til at handle om CFD-trading. Og lige inden vi går i gang, så vil jeg sige nogle få ord omkring hele eksperimentet, fordi det er et åbent webinar som det sidste webinar i den her omgang, og det betyder, at vi har nogle folk udefra, som måske endnu ikke er tilmeldt eksperimentet, og vi har også nogen, som er med i første del af eksperimentet, som har været del i mailforløbet, men måske endnu ikke har fået foretaget et indskud på platformen. Og derfor vil jeg lige sige ganske kort lidt omkring, hvordan eksperimentet fungerer, inden vi går i gang. Det fungerer på den måde, at man går ind på den her side, hvis I ikke har gjort det endnu, som hedder daytrader.dk, og så den her internetadresse, som står i bunden af det her slide, og så melder man sig til ved at skrive sit navn ind og sin e-mail. Og det man så gør efterfølgende, det er, at man kommer ind i et mailforløb, hvor man bliver forklaret, hvad det er, man skal gøre. Og det hele burde sådan set være selvforklarende for det øjeblik, men jeg vil alligevel bruge et kort øjeblik på at lige fortælle, hvad det er, der så sker. Hvis man ikke kan finde den her side, så går man ind på daytrader.dk, og så klikker man ude i siden på det, man kan se heroppe i højre hjørne, hvor der står eksperimentet, og der kan man altså klikke på meld dig til her, og man kan klikke på forskellige andre informationer omkring eksperimentet. Og det, som der så sker, det er, at man bliver en del af det her webinarforløb, hvor vi har en række undervisere. Det er altså et gratis forløb, men betinget af, at man har lavet et indskud på en af de her handelsplatforme. Og det, der sker, det er, at vi har en række undervisere, blandt andet Peter Garnry fra Saxo Bank, som er Head of Equity Strategy og kommer til at undervise i blandt andet makroøkonomi og handelsstrategi. Vi har Ole S. Hansen, som er commodity ekspert og kommer til at undervise i råvarehandel. Vi har Kim Craner fra Saxo Bank, som er teknisk analytiker. Vi har Peter Arndt, som er ligeledes teknisk analytiker og er råvaretrader. Vi har Andreas Horti, som er vores svenske repræsentant fra daytrading.se. Og så har vi Andreas Damgaard, som er ekspert i skat, og mig selv og Erik Borg, som begge er ejer af daytrader.dk. Og jeg skal lige sikre mig, at bare lige for at være helt på den sikre side, at I kan høre, hvad jeg siger, det har jeg faktisk lige glemt at spørge om indledningsvis. Godt nok, det kan jeg se, I kan. Glimrende. Ja. Og vi hopper lige videre her. Det, der så sker, det er, at man tilmelder sig til eksperimentet. Man modtager de her mail-lektioner. Der er 11 mail-lektioner i alt, og skulle man ikke have modtaget alle lektionerne, så er man meget velkommen til at kontakte os. Vi har haft et mindre teknisk problem, som dog skulle være løst nu. Så vælger man handelsplatformen. Man foretager et indskud på platformen, og så skal man bekræfte sit indskud via en formular på vores site, og så kan man altså deltage i det næste webinar. Det her webinar, det er åbent for alle, men de kommende webinarer, hvor vi bliver undervist i teknisk analyse af forskellige art, i makroøkonomi osv. osv., der vil det altså kun være muligt at være med, hvis man har foretaget et indskud på en af platformene. Og som det allersidste i trading-eksperimentet, så har vi en konkurrence i løbet af de sidste 30 dage. Det vil jeg komme en lille smule tilbage til. Formularen, hvor man skal bekræfte, at man har foretaget sit indskud, den ser sådan her ud. Den bliver der linket til i den mail, som vi sender ud som en del af mailforløbet. Og til allersidst en lille smule omkring webinarerne. Man kan tilmelde sig til mange af de kommende webinarer allerede. Vi har sat datoer på mange af dem. Mangler stadig nogle få datoer. Men i de næste uger, der bliver det Peter Arndt. I uge 49 og 50 bliver det Peter Arndt, der kommer og fortæller om teknisk analyse. Og derefter, efter nytår, der kommer der en række af de andre undervisere fra Saxo Bank. Til allersidst, fra den 5. januar til den 3. februar, der har vi en konkurrence, og det går ud på at finde ud af, hvem der får det højeste procentmæssige afkast i den her periode. Man skal foretage minimum 15 handler for at være med, og det er altså den person, der klarer sig bedst i perioden, som har mulighed for at vinde konkurrencen og vinde førstepræmien, som er et personligt mentorforløb med Peter Arndt, som har en værdi af 15.000 kroner. Det er altså et 3 måneders forløb med Peter Arndt.
Når man har foretaget et indskud på platformen i forbindelse med trading-eksperimentet, så er man automatisk med. Og det eneste, man skal gøre, er sådan set at indsende en dokumentation for det procentmæssige afkast, man har haft i perioden. Alt det her det er også beskrevet inde på daytrader.dk, så det burde være til at finde ud af. Men skulle det være sådan, at der er noget, som er uklart for jer, og det kan man slet ikke udelukke, jamen så er I meget velkomne til at gå ind på vores lille support-site, som hedder support.daytrader.dk, og stille et spørgsmål til os, og det gør man ved at klikke på den her lille knap, som hedder send en anmodning, og så kommer spørgsmålet til os, og vi prøver at svare på spørgsmål inden for som regel 24 timer, og det er egentlig det vigtigste, der er at sige om det, og vi har også en e-mail, som hedder support@daytrader.dk, hvor I også kan skrive til. Men nu vil jeg give ordet til Jakob Garf, og han vil fortælle os en smule om CFD-handel, og give os svarene på nogle af de her sådan helt basale spørgsmål, som man går rundt og tumler med, når man er ny inden for daytrading og trading helt generelt. Altså for eksempel sådan noget som, hvad er det at handle med margen, og hvad vil det sige, at der er et underliggende aktiv osv. osv. Det er noget af det, som Jakob kommer til at fortælle os om i dag. Så jeg vil give min skærm over til Jakob her og sige velkommen til. God aften, god aften. Det er Jakob Garf her ude fra Hellerup. Nu skal jeg lige se, om jeg kan dele skærmen med jer. Går den igennem? Kanon. Det gør den. Jeg sætter den op her i fuld skærm. Jeg lægger lige ud med en disclaimer. Det er jo altid godt, når man er bankmand, og lige at fortælle, at alt, hvad der bliver sagt her undervejs, det vil være, det vil ikke være købsanbefalinger eller salgsanbefalinger, men simpelthen bare for at vise, hvordan platformen fungerer. Jeg har lavet et PowerPoint slide, og så har jeg platformen liggende ved siden af, så det vil være en blanding af interaktion på selve platformen, og så nogle informationer, vi får via det her PowerPoint slide. Jeg vil starte med at opfordre alle de folk, der har en platform, til at gå ind på www.saxotrader.com, og så log ind på jeres demo eller jeres rigtige konto. Det vil jeg lige gøre her til at starte med, så alle kan følge med. Samtidig vil jeg så åbne PowerPoint slide igen, og bader videre herfra til det, vi har valgt at kalde fra introduktion til intelligent handel. Nu håber vi alle sammen, de intelligente tradere, efter I har hørt på mig en lille time, og jeg fik at vide, at jeg kun skulle snakke lidt, men det bliver formentlig ret meget, så I må endelig stoppe mig undervejs ved at stille spørgsmål til Christian, og så vil han forsøge at stille dem til mig, så vi kan få lidt dialog, så det ikke bliver ren og skær monolog hele vejen igennem. Jeg har lavet en lille agenda for i aften, og det er nogle af de her ting, I kan forvente, vi vil komme igennem. Først og fremmest så vil jeg fortælle lidt om, hvad man kan handle her gennem Saxo Bank, fordi det er jo ikke kun CFD, jeg vil tilbyde. Bagefter så vil jeg snakke lidt om jeg har lavet et lille ordliste, et miniparlør, så vi kommer igennem nogle af de her ting, som Christian også siger. Altså, hvad vil det sige at handle på margen? Hvad er margen egentlig? Og så videre og så videre. Så vil jeg snakke lidt om CFD'er. Hvad er en CFD? En kort historie om, hvorfor vi egentlig handler de her CFD'er. Så vil jeg komme ind på markenhandel, gearing. Og så har jeg så lavet 5 punkter om, hvorfor man egentlig handler de her CFD'er. Der er jo 1-X, det kan jo nogle gange være gearing af 1-2, det kan være 1-10, det kan være 1-100, det kan være rigtig, rigtig meget forskelligt, og jeg vil også forklare lidt om, hvorfor. Bagefter så vil jeg forklare om shorting, eller det at gå kort i markedet, altså tjene penge, når markedet falder. Så vil jeg fortælle en af fordelene, som er, at der ikke er nogen rigtig valutakursrisiko, når du ikke ejer det underliggende aktiv. Og dermed ikke at eje det underliggende aktiv, vil jeg også komme tilbage til under min ordliste. Så vil jeg fortælle lidt om hedging, altså man kan tage noget risiko ud af sin portefølje. Og så vil jeg fortælle lidt om nogle forskellige handelsstrategier, noget vi kalder for pair trade, noget vi kalder for zone trading, og hvad vi ellers vil komme frem til undervejs. Så vil jeg vise lidt om relaterede ordre, som jeg også viste på sidste webinar, der er stop loss, der er take profit, og der er nogle andre relaterede ordre, der vil kunne tage noget risiko ud af porteføljen og minimere ens tab. Så vil jeg fortælle nogle af de forskellige typer af underliggende aktiver, og placere 5 handler henholdsvis i en aktie, i en råvare, i et ædelmetal, i en ETF og et indeks. Og slutligt vil jeg kort nævne nogle af de her skatteforhold, om hvordan de faktisk bliver beskattet CFD'er. Først og fremmest vil jeg fortælle lidt om, hvad kan handles igennem Saxo Banks platform. Fordi når vi handler de her forskellige produkter, så har kært barn mange navne. Det er ufatteligt, hvor mange forskellige synonymer der egentlig er for, hvad er valutahandel eller hvad er aktier. Og derfor så vil jeg lige gå igennem nogle af de her forkortelser, som man hele tiden støder på. Og det første er det, der hedder FX. Det står ikke for eksempel, men det står for Forex eller Forex. Det står for Foreign Exchange, som er det samme som valuta. Så når I støder på et kunsttype symbol ude på platformen, så er det altså FX, og det er så valuta, I sidder og handler.
Så er vi også stødt på de her CFD'er, som de fleste af jer sikkert ved, står det for Contract for Difference, eller differencekontrakt. Så er der det, der hedder Experience CFD'er, som er CFD'er, der udløber på et tidspunkt, og det er typisk råvarer. Jeg kommer ind på alt det her senere, men det er for ligesom at få terminologien på plads, før vi for alvor går i gang. Så er der det, som hedder Stocks, også kendt som Equity. Det er logoet EQ, som står for Equity, som er aktier. Så er der det, der hedder Futures, som er nogle kontrakter, der typisk er på råvarer, indeks eller ædelmetaller. Så er der det, der hedder optioner, og det kan være optioner både på valuta, det kan også være på indeks, og det kan også være på aktier. Så de her optioner er ligesom CFD noget, du kan lægge ned over forskellige produktkategorier. Og så til sidst så er der det, som hedder bonds, også kendt som fixed income eller obligationer. Så hele den her palette af forskellige værktøjer, dem får du adgang til på Saxo Banks platform, og de har som sagt en masse forskellige navne, og det er præcis det samme, om vi kalder det FX, Foreign Exchange, Valuta eller hvad vi kalder det for. Nu vil jeg gå videre og gennemgå den her ordliste. Og grunden til, at vi har lavet en ordliste i aften, er, fordi vi kommer til at gennemgå en masse af de her begreber, og jeg kan risikere at nævne ord som eksponering eller spread i flæng. Og derfor tænker jeg, at det er en meget god idé, at vi lige gennemgår, hvad er det egentlig en gearing er, eller shorting osv. Det første er gearing. Og gearing er jo en af hovedårsagerne til, at man vælger at handle CFD'er frem for aktier. Det er nemlig, at du kan handle for mere, end du har på din konto. Gearing kaldes også for leverage. Og det er det, som vi kalder for margen herinde. Det vil sige, at du stiller noget til sikkerhed for at handle for mere. Så hvis I kommer med 10.000 danske kroner, så vil I typisk i aktie-CFD'er faktisk have mulighed for at handle 100.000 kroner. Det vil altså sige, at I stiller 10% til sikkerhed for at handle for 100.000 kroner. Og 10% af 100.000 kroner er altså bekendt 10.000 kroner. Så det er altså det, der hedder gearing eller leverage eller margen, du stiller noget til sikkerhed. Du har mulighed for at købe for mere, end du kom med. Du har altså et låneforhold med banken. Så er der det, der hedder shorting. Det kender de fleste af os formentlig også. Men kort fortalt, du kan tjene penge, når markedet falder. Det vil altså sige, at du kan tjene penge, hvis Vestas falder fra kurs 500 til kurs 400. Så kan du tjene de 100 kroner i faldet. Så er der det, der hedder eksponering, eller nominel værdi. Når vi siger eksponering, hvad vil det egentlig sige? Jamen det vil sige, at hvis du kommer med 10.000 kroner, og du køber for 100.000 kroner i Vestas, så har du eksponeret dig for 100.000 kroner. Du har en nominel værdi for 100.000 kroner, på trods af, at du kun er kommet med 10.000 kroner, og har stillet 10.000 kroner i sikkerhed, i margen, i depositum. Der er som sagt rigtig, rigtig mange begreber, der forklarer det samme. Så vil jeg også nogle gange sige, jamen jeg går lang i aktien. Jamen hvad vil det sige, jeg går lang? Jamen at gå lang er det modsatte af at gå kort, altså du tror på, at noget skal op. Så hvis jeg går lang i Vestas, så tror jeg simpelthen bare på, at Vestas skal op. Jeg har kort sagt købt en position. Relaterede ordre, det er også noget, jeg vil nævne i flæng. Det er det, som hedder en ordre, der relaterer sig til mit køb eller til mit salg. Og det kan være det, der hedder stop loss, hvor jeg lægger en ordre nedenunder mit køb, eller det, der hedder take profit, hvor jeg lægger en ordre ovenover mit køb. Så hvis jeg køber noget, der ligger og handler til kurs 100, så kan jeg sætte et stop loss 10% under, altså i kurs 90, og jeg kan sætte et stop take profit 10% over, altså i kurs 110. Så hvis min aktie går mod mig, altså hvis jeg taber nogle penge på den her, så vil jeg automatisk blive stoppet ud nede i kurs 90, og hvis den begynder at stige 10% og ryger op i kurs 110, så vil den lukke positionen og automatisk tage min gevinst. Det er det, vi kalder for relaterede ordre. Der er mange muligheder på platformen, og når jeg går ind og er lidt mere intuitiv på selve platformen, så vil jeg også gennemgå, hvordan du faktisk bruger dem her. Nogle gange kan man også finde på at sige, det underliggende aktiv. I et CFD-forhold vil du sige, du ejer ikke det underliggende aktiv. Hvad er det underliggende aktiv så? Jamen det underliggende aktiv er alle de her produkter, jeg har nævnt. Det underliggende aktiv kan være en aktie. Det underliggende aktiv kan være et indeks. Det kan være en råvare. Det underliggende aktiv er simpelthen bare det aktiv, som vi har valgt at eksponere os over for, altså købe eller sælge. Jeg vil også nævne noget om intradag. Og intradag vil sige, at du åbner noget i løbet af dagen, ja, i løbet af handelsdagen, og du lukker det, inden markedet lukker. Så hvis jeg nu går ind og køber noget kl. 9.01 i dag, og jeg lukkede det her kl. 16.59, så havde jeg foretaget en handel intradag, altså i løbet af dagen. Det vil sige i forhold til CFD'er, at du faktisk ikke betaler en rente, og når jeg kommer til omkostningsafsnittet senere, så vil det her intradag give rigtig, rigtig god mening. Et andet begreb, jeg vil komme ind på, er noget, der hedder spread. Og spread er forskel mellem vores købs- og vores salgspris. Så hvis du for eksempel ligger og handler DAX'en, og den ligger og køber til kurs 10.000, og ligger og sælger til kurs 9.999, så vil spreadet her være 1 euro. Så det er altså forskellen på, hvad vi køber til og hvad vi sælger til. Nogle gange så er spreadet vores omkostning,
Så det vil altså sige, at hvis du for eksempel handler indeks, så vil omkostningen være spreadet, altså forskellen på købs- og salgsprisen. Jeg vil også komme ind og illustrere nogle eksempler senere, men det er bare for at nævne det her begreb. Det sidste begreb er hedging. Og hedging betyder et eller andet sted, at du tager noget risiko ud af din portefølje. Du afdækker noget risiko og afdækker sandsynligheden for, at du taber. Jeg vil også komme ind med et specifikt eksempel, men udgangspunktet kunne være, at du har en portefølje af en masse forskellige aktier, og så går du ind måske og sælger et indeks, altså shorter et indeks, og på den måde, så hvis aktierne falder, så taber du penge, men så tjener du tilsvarende penge på indekset. Så du på den måde tager noget risiko ud af din portefølje. Det var sådan nogle af de ord, jeg vil komme ind på i løbet af aftenen, og jeg vil igen, hver gang jeg bruger dem, lige underbygge, hvis man nu ikke var helt sikker på det, men nu er i hvert fald nogenlunde bekendt med, hvad de her forskellige begreber de betyder. Jakob, kan jeg lige høre dig? Der er lige to spørgsmål her, som har lidt med det samme at gøre. Det er det her med, om man kan regne med, at stop loss altid går igennem. Det er der en, der spørger om, og den anden spørger om det her med gaps, der opstår i markedet fra tid til anden. Og det er jo, de to spørgsmål er jo lidt relateret til hinanden. Ja. Jamen det er et rigtig fint spørgsmål, og det er rigtig godt, at vi også lige får det på plads, fordi der findes ikke noget, der hedder et garanteret stop loss. Og det kan vi lige så godt få sagt fra starten, at hvis vi nu ligger og handler Novo Nordisk, og den ligger en dag og åbnet fra kurs 260 til kurs 230, så er der jo en masse sælgere, der gerne vil af med deres position, men der er ikke nogen købere før kurs 230. Så her, der hvis du har sat et stop loss i kurs 240, så vil du få den bedst mulige kurs i markedet, men den bedste mulige kurs er altså kurs 230, og dermed er det 20-30 kroner, hvad det var, under markedsprisen. Så man kan sige, at der findes ikke noget på den måde, der hos os hedder et garanteret stop loss, men det er simpelthen en automatisk funktion i vores system, der går ind og siger, at vi finder den bedst mulige kurs, der er i markedet. Så man skal mere se det som en form for service, at hvis man tager på ferie, eller hvis man har en langsigtet strategi, så kan man simpelthen bare gå ind og sætte det her stop loss automatisk, og så skal man ikke tænke mere på, jamen, hvad nu hvis Novo Nordisk kommer ned og rammer kurs 200 eller 190, så hvornår skulle jeg egentlig få solgt ud? Så kan man simpelthen bare sige, jamen den skal sælge automatisk, når den når den her kurs, hvis den her kurs er i markedet. Og det er klart, hvis Novo Nordisk i morgen går konkurs, så kan vi ikke rigtig gøre noget, så bliver du selvfølgelig ikke stoppet ud, fordi så er der jo ikke rigtig nogen købere, og så er alle jo solgt ud. Så man handler ligesom i de markedsforhold, der er, og som sagt, hvis man handler rigtig, rigtig meget, det kan være nogle rigtig volatile aktier, det kan være et eller andet small cap selskab, som ligger op 50% en dag og ned 50% en anden dag, så kan du selvfølgelig ikke være sikker på, at du bliver stoppet ud 1% under, så vil du få den bedst mulige kurs i markedet. Og det er sådan lidt relateret til det, jeg også nævner med gaps. Altså gaps er det, man kan kalde for et hul i grafen, og det er det, jeg sådan lige har forklaret. Hvis noget handler kurs 300 om fredagen, og mandag morgen åbner op i kurs 200, så vil det selvfølgelig være et kæmpe hul i markedet. Der har ikke været nogen købere hele vejen ned til kurs 200 eller 190, eller hvor den åbner. Og her, hvis man har haft et stop loss, vil det i sagens natur heller ikke blive stoppet ud, men til den bedst mulige kurs i markedet, altså i det her tilfælde kurs 190 eller kurs 200. Jeg ved ikke, er det nogenlunde svar på det, fordi så vil jeg fortsætte. Det tror jeg helt bestemt, det er. Lad os bare køre videre. Lad os køre videre. Godt. Jamen, hvad er en CFD? Det er jo det store spørgsmål, som jeg vil forsøge at svare i aften. Og det er ikke helt nemt, så jeg vil forsøge at være så pædagogisk som muligt, og I må endelig skrive undervejs, hvis det ikke giver mening, fordi så skal vi prøve at få det forklaret så godt som muligt. Men en CFD er en forkortelse for det engelske udtryk, Contract for Difference, på dansk en differencekontrakt. Altså forskel mellem, hvad du køber til og hvad du sælger til. Som vi skriver her, så er det differencekontrakt på et givet underliggende aktiv. Og det er ikke fordi du siger, at CFD'er er altid aktier, eller CFD'er er altid råvarer. Man vil typisk sige, at det er en aktie-CFD, det er en råvare-CFD, jamen det er en indeks-CFD. Så det kommer fuldstændig an på, hvad du vælger at købe det på. Så du lægger den her palette ned over et specifikt instrument. Så vil man sige, at kursen på en CFD afspejler det underliggende aktivs prisudvikling. Og her kommer det så igen det underliggende aktiv. Så hvis Novo Nordisk ligger og handler til kurs 220, så ligger aktie-CFD'en, altså det her CFD også handler til kurs 220. Så hvis aktien stiger til kurs 225, så stiger CFD'en også til kurs 225. Der er ikke noget, der hedder, så koster CFD'en 230, og aktien koster kurs 220, så vil der jo være en anden form for mislig vægt i det her forhold, og så vil du kunne lave det, der hedder arbitrage, og det er ikke det, der er meningen med produktet. Produktet skal følge 100% aktiekursen. Så hvis du går ind på børsen og aflæser, hvad handler Novo Nordisk til kl. 16.59, så vil CFD'en ligge og handle til det samme. Forskelligheder fra fysiske aktier. Jamen altså en af årsagerne til, eller den primære årsag til, at man kan handle, det er de her ting, jeg har skrevet ned. At du kan tjene penge i faldende markeder, du kan shorte, og du kan geare mod en sikkerhedsstillelse.
og sikkerhedsstillelse, eller margen, eller aktiekredit, eller depositum. Igen, man kan kalde det rigtig, rigtig mange ting. Men du kommer med 1000 kroner og kan så handle 10.000, eller du kommer med 100.000 og kan så handle med 1 million osv. osv. afhængig af, hvor meget det her instrument kan give os. Og det vil jeg komme ind senere på at illustrere, at der selvfølgelig er forskel. Det er jo klart, at man kan give Novo Nordisk mere, man kan give Bang & Olufsen, og man kan selvfølgelig give DAX-indekser mere, man kan give Novo Nordisk osv. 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 Når man ikke ejer det underliggende aktiv, altså når man ikke ejer Novo Nordisk, så er der heller ikke nogen deltagelse på generalforsamling, der er ikke nogen stemmerettighed, men man får stadig dividendeudbetalinger. Det fungerer på en lidt anden måde, og det er det, der hedder en cash compensation, men hvis Novo Nordisk udbetaler 1% i udbytte, så får du 1% sat ind på din konto i kontanter. Så du har på den måde stadig samme fordel, men ikke helt samme rettigheder, som du har, hvis du ejer en aktie. Så hvis man synes, det er rigtig skægt at tage på generalforsamlinger, så skal man holde sig til aktierne. Her har jeg forsøgt at lave et eksempel, hvor man kan se, at vi åbner i dag en CFD til kurs 1000, så lukker vi den om 2 ugers tid til kurs 1100, og den difference på 100 kroner er vores gevinst, fuldstændig ligesom hvis du handler en aktie. Jeg har prøvet at lave et eksempel her på en aktie, som vi alle sammen kender, nemlig Mærsk E-aktien. Den ligger rundt regnet i øjeblikket og handler til kurs 9200. Så hvis man går ind og vælger at købe en enkelt CFD-aktie, altså en enkelt CFD-aktie på Mærsk, så koster det der normalt 9.200 kroner. Men siden du kun skal stille et vist beløb til sikkerhed, eller i margen eller depositum, som i det her tilfælde er 10%, og jeg vil senere vise, hvor man kan finde det, så skal jeg faktisk kun allokere 920 kroner. Så jeg behøver altså ikke diske op med 9.200 kroner fra min lomme. Jeg kan faktisk bare komme med en tiendedel, 920 kroner, stille dem til sikkerhed, og så opnå præcis samme eksponering, altså få følge kursudviklingen fra de 9.200 kroner. Fordi hvis Mærsk nu om 2 måneder ligger og handler til 10.000 kroner, så vil jeg jo principielt kun have tjent fra 920 kroner til de 1.000 kroner, jeg kom med, altså 80 kroner. Men fordi min investering er gearet 10 gange, så har jeg ikke tjent 80 kroner, men jeg har tjent 800 kroner. Her skriver vi så minus finansieringsomkostninger og kortage, fordi der selvfølgelig er en kortage og en finansieringsomkostning forbundet med det her, og det kommer jeg ind på senere, så vi kan se præcis, hvor meget det kommer til at koste mig at handle den her. Her har jeg forsøgt at sætte 2 handelsvinduer op inden for vores platform. Her til venstre kan I se, at vi har den, der hedder EQ, altså aktien, AP Møller Mærsk B, i venstre side af vinduet, og i højre side af vinduet har vi CFD'en, AP Møller Mærsk B. Som I kan se, præcis samme underliggende aktiv. Som I kan se nede til venstre, så er der en ordretype. Det er et limit, det har du også over til højre. Man kan se, det er fuldstændig den samme pris. Som I så kan se nede i bunden, så er det så den nominelle værdi, der er vores eksponering i markedet. Altså, hvor meget vi prøver at eksponere os for. Så hernede kan I se, hvis jeg køber 10 styks aktier til 9.230 kroner, så vil det have en værdi, 92.300 kroner. Så hvis I har en daytrader-konto med 10.000 kroner på, så vil I ikke kunne indgå det her kontraktforhold og købe 10 styks Mærsk. Herover har vi dog AP Møller Mærsk B som CFD. 10 gange 9.225, nu kan I se, nu har jeg screenshotet taget med et par sekunders forskel, så her så er den altså faldet 5%, men der burde principielt stå præcis det samme i de 2 vinduer her. Men hernede vil der så stå 92.300 kroner, ligesom herover. Men du skal kun stille en tiendedel til sikkerhed. Du skal altså kun komme med 9.400 kroner, altså rundt regnet en tiendedel, for at kunne købe for 92.000 kroner. Det vil så hver dag koste dig 8 kroner som en rentefinansiering, som er den betaling, vi tager for, at vi låner dig de resterende penge, altså de resterende 90%, og så vil der være et omkostning som en kortage, altså 92 kroner, 0,1%. Så det er ligesom for at illustrere, at vi har 2 præcis samme aktiver, altså vi har Mærsk-aktien, men at den ene, der behøver du kun stille en tiendedel til sikkerhed. Nu kommer vi ind på igen, hvad det kan bruges til. Og man skal selvfølgelig få understreget, som jeg både vil få understreget nu og gerne flere gange undervejs, at det her det er et spekulationsinstrument, og der selvfølgelig er noget risiko forbundet med det. Fordi hvis du går op og køber 10 gange Mærsk i stedet for 1 gang Mærsk, så er du jo ligesom 10 gange så stor sikkerhed. Du kan tjene 10 gange så meget, men du kan også tabe 10 gange så meget. Så som vi skriver her, så er gearingen op til 10 gange på enkeltaktier, op på 50 gange på indeks. Når vi skriver op til, så er det fordi, som jeg fik sagt før, hvis du handler Bavarian Nordic eller Bang & Olufsen, kan det ikke give os lige så mange gange, som hvis du for eksempel handler Carlsberg eller Novo Nordisk.
Tilsvarende med indeks, så hvis du handler til 20-indekset, kan det heller ikke give os lige så mange gange, som hvis du handler DAX'en, eller det vi hos os kalder for Germany 30. Det er spekulation med gearing og mulighed for lang korthandel. Som de fleste af jer nok ved, når man sidder og handler de her indeks, så er det meget sjældent, at man egentlig bare siger, at jeg tror, det skal op over den næste lange periode. Man vil ofte sige, at jeg tror, at DAX'en stiger op til et niveau i dag, og så i morgen falder det måske lidt tilbage, og så er det selvfølgelig rart at kunne tjene penge, både når det stiger og når det falder. En anden smart ting er det, vi kalder for risikoafdækning eller hedging. Det, vi skriver her, er, at man kan sælge et aktieindeks mod en lang aktieportefølje. Jeg vil komme ind på det eksempel senere, men hvis man principielt ejede alle 500, eller nu kan vi tage eksemplet her, vi har på skærmen, hvis man ejer alle 30 aktier i Germany 30 eller i DAX, hvis man både har Adidas og BMW, og man har hele porteføljen, så er det klart, hvis det falder tilbage, så taber man jo lige så stille sine penge. Men hvis du så går ind og sælger CFD-indekset, så vil du tjene penge, hver gang det falder. Og på den måde, så har du en risikoneutral position, hvor du tjener penge på CFD'en, når markedet falder, men du tjener penge på din aktie, når markedet stiger, og vice versa. Så på den måde, så kan man sige, så går du i nul. Så hvis du nu er skattemæssig i forhold, siger, jeg vil ikke sælge alle mine aktier, eller hvis du siger, der er også en kurtage forbundet med at sælge ud alle sine aktier, så kan man simpelthen bare vælge at sige, jeg går ind og shorter indekset over et valg, eller over Brexit, det kunne være forskellige ting at sige, hvor man ved, der kommer usikkerhed i markedet. Så man slipper simpelthen for at sælge hele sin portefølje, men kan gå ind og hedge ved at bruge den her CFD. Det er de fem primære årsager til, at man skal handle CFD'er. Som jeg forklarede i starten, så kan du geare, altså du kan låne nogle penge eller stille nogle penge til sikkerhed, du kan tjene penge i faldende markeder, du kan hedge, som jeg lige fik forklaret, og så er der et rigtig, rigtig væsentligt element, det er, at der ikke er nogen valutakursrisiko. Da man ikke ejer det underliggende aktiv, så slipper du for at have den her risiko for, at den underliggende aktiers valuta falder. Og vi kan jo tage et meget oplagt eksempel, som de fleste af jer ved, så har pundet jo ikke haft det specielt godt. Og ikke over for danske kroner, hvis vi bare tager det som eksempel. Så rundt regnet for nogle måneder siden, kan man sige, at pundet handlede til en 10'er. 10 danske kroner for pund, og nu handler det måske til omkring 8. Så det er faldet 20% i store termer. Så hvis jeg nu havde købt en aktie på det britiske marked, som ikke havde rykket sig, hvis jeg nu havde købt BP eller EasyJet, og det havde ligget i præcis samme kurs i dag, som det lå for 2 måneder siden. Hvis jeg så gik ud og solgte min aktie, så har jeg tabt 20%, fordi jeg jo har købt en fremmed valuta. Men jeg har jo i og for sig ikke tabt på min investering. Fordi BP og EasyJet og alle de andre engelske aktier, de ligger måske stadig og handler til samme kurs. Men når du har CFD'en, så i og med, at du ikke ejer det underliggende aktiv, du har ikke nogen valutakurseksponering direkte i den her aktie, så slipper du for den her risiko. Så når du går ind og køber en aktie, som ikke bevæger sig, og den underliggende valuta, altså pundet, falder 5-10-20%, så går du glip af den her risiko. På den anden side, hvis man nu havde købt en dollaraktie for nogle år siden, og dollaren så var steget, så går du selvfølgelig også glip af tabet. Så man kan sige, at du tager også noget risiko ud af din portefølje ved at handle CFD'er, fordi der ikke er nogen valutakursrisiko. Det skal dog nævnes, at der er en valutakursrisiko på gevinsten eller tabet. Så under normale omstændigheder vil det være hele det beløb, du investerer i, men på CFD'en er det så kun de 10%, eller det er den gevinst, du eventuelt har eller tab. Så er der også noget, der hedder handelsstrategier. Og dem kender I sikkert meget mere til, end jeg gør, fordi der er 1000 forskellige handelsstrategier, når du daytrader. Men det mest anvendte, det er det, der hedder pair trade, og det, der hedder zone trade. Og vi kan også komme ind på nogle flere, når vi kigger på grafen senere. Et pair trade, jeg vil komme ind på et specifikt eksempel, men er, at hvis du har to aktier, der korrelerer, at der følger hinanden rigtig meget, og de lige pludselig en dag ikke følger hinanden så meget. Det kan være, at den ene aktie begynder at stige mere, den anden aktie begynder at falde mere. Hvis de her to aktier så historisk set har fulgt hinanden, så kan man gå ind og shorte den ene og gå lang i den anden, og dermed så gå op og ramme forhåbentlig det her sted, hvor de ligger og handler på samme niveau igen. Zone trade er i og for sig bare det, der hedder support and resistance. Så det vil sige, at der ligger noget støtte og noget modstand teknisk på grafen, og det vil jeg også komme ind på senere. Grunden til, at jeg siger, at man kan bruge de her handelsstrategier på CFD'er og ikke på aktier, er fordi, du kan selvfølgelig ikke gå under shorte aktier, og dermed i et zone trade, hvis du tror, at en aktie skal nedad, så vil du ikke kunne tjene penge med aktier, og derfor er CFD'er den eneste måde, man kan gøre det på. Jeg har også skrevet nogle af fordelene op, så I kan se hernede, der har jeg skrevet intraday handel uden finansieringsomkostninger. Og det vil altså sige, at hvis du åbner den her position kl. 9.01 og sælger den kl. 16.59, så er der ikke nogen af de her omkostninger, der bliver pålagt.
Så har vi også skrevet, at der er mulighed for halvering af markenkrav på intraday-handel, hvilket vil sige, at marken den bliver sat lidt ned, når du handler intraday. Altså ikke hvis du holder den til næste dag, men hvis du handler intraday. Så har du 36 forskellige handelsbørser, du kan handle på, og 22 forskellige aktieindeks. Og så er der direkte bogføring, hvilket er rigtig smart, så du slipper for det, der hedder valørdag. I de fleste banker, så hvis du køber i dag, så bliver den først valørført i morgen, og så er sådan en dags gap, kan man sige, hvor du ikke helt ved, hvor er mine penge, jamen, de ligger i systemet og bliver afviklet, hvorimod her der er der direkte bogføring. Og så er der de mange forskellige ordertyper, som jeg kommer ind på. Handelsomkostning. Jeg tænker, inden jeg går videre her på slideshowet, så vil jeg lige gå ind og vise nogle af de her ting på selve platformen, så vi også får lidt intuitiv strategi bagved. Sidste uge, der viste jeg den her platform og gennemgik den ret nøje, så jeg vil ikke gennemgå præcis alle funktionaliteterne. Der vil jeg henvise til det her webinar fra sidste uge, hvordan man ligesom bruger alle funktionaliteter. Det er primært nogle af de her ting her op under nyheder, analyse og konto og nogle af de ting og sager, som jeg ikke behøver at gentage. Men hvis vi lige skal prøve at handle en CFD-aktie eller en aktie CFD, så vil jeg prøve at gå ind og gøre det nu. Som jeg fik forklaret, så har vi vores observationsliste over til venstre, som vi altid kan gøre større eller gøre mindre, som vil connecte, altså som vil blive sat sammen med vores oversigtsvindue over til højre. Op til venstre kan vi klikke og vælge enten nogle af de observationslister, jeg selv har valgt, dem der hedder mine observationslister, eller jeg kan gå ned og tage nogle af dem, som Saxo Bank har valgt at lave for mig, der hedder standard observationslister. Nu vil det være relevant at kigge på CFD'er efter region. Det er altså CFD-aktier, vi vælger efter region. Og kan nu vælge mellem de her forskellige mange børser, Saxo Bank har valgt at liste aktier på, eller vi har valgt at give adgang til. Ligesom sidste gang, så vælger vi at tage et marked, der er åbent, hvilket kan være USA. Så når jeg klikker på CFD og US, altså United States, og gør min observationsliste lidt større, så kan jeg se, at der kommer nogle af de mest populært handlede CFD'er frem over til venstre. Hvis vi godt kunne tænke os at handle Alphabet Google herover, så vil vi kunne se ved et klik på den, at den connecter med vores højre side af grafen her. Vi gør den lidt mindre. Og går nu ind her og kan danne os et hurtigt overblik over, hvordan Alphabet har klaret sig i dag, hvordan den klarer sig på en uge, hvordan den har klaret sig 5 år osv. osv. Hvis vi gerne vil handle den, så kan det gøres på flere måder. Det kan enten gøres ved at klikke hernede på logoet, eller det kan gøres ved at klikke handel op i højre hjørne. Hvis jeg klikker handel, så kommer vores handelsvindue frem. Så vi kan nu se her, det er Alphabet Incorporated, A-shares, der handler over på Nasdaq. XNAS står for Nasdaq i USA, og den handles i US dollars. Vi kan se, at der er 15 minutters forsinkelse på, fordi vi sidder på en demoplatform, men det er selvfølgelig live-kurser, hvis man har lyst til det, og det kan man bare gå ind og abonnere på. Og vi kan se, at Nasdaq er åben. Der er et lille grønt ikon her, som viser, at vi er åbne. Nu vil jeg vise nogle af de her fordele, bare ved at handle Alphabet-CFD'erne frem for at handle aktien. Hvis vi nu undervejs tænker, at vi vil handle aktien, kan vi altid gå over og klikke på aktien, og så vil vi have mulighed for at handle aktien. Eller den anden vej rundt, hvis vi nu er kommet ind på aktievinduet, så kan vi altid klikke CFD og skifte tilbage. Vi går ind og vælger et antal. Vi kan se, at Alphabet ligger og handler til kurs 776,5 US dollars. Så hvis vi klikker 10 styks, vil det altså være en nominel værdi. Det vil altså være 7.766 kroner, jeg bliver eksponeret i markedet for. Jeg altså køber Alphabet-aktier for. Men vi skal kun stille et vist beløb til sikkerhed. Så vi går ned her og ser, at vi kun skal ligge 5.800 kroner for at købe for 7.000 dollar. Så det er altså det, vi snakkede om, at den her sikkerhedsstillelse, det her depositum, du skal kun lægge så lidt til sikkerhed for at købe så meget. Så hvis vi nu går ind og køber 5 styks, så ændrer det sig og bliver halveret fra 3.800 dollar og altså 3.000 kroner, vi stiller i sikkerhed. Hvis jeg nu klikker vis mere her, så vil I se, at der er en rente forbundet med det. Det var det, jeg forklarede, en af omkostningerne, som jeg også vil komme ind på senere. Fordi hver dag, jeg har en lang position, så vil jeg skulle betale, altså en position, hvor jeg tror på, at vi skal opad, altså en købsposition, så vil jeg skulle betale 0,38 US dollars for at have en eksponering, altså en nominel værdi på 3.800 US dollars. Hvis jeg går ind og shorter, altså går ind og sælger, så vil jeg have en rente, der er lidt lavere, ganske vist, på 0,23 US dollars. Før vi går ind og placerer vores ordre, så er det altid vigtigt, at vi tager de her relaterede ordre, som jeg nævnte i starten.
relaterede ordre er det, som vi kalder for hernede hjemtag gevinst eller tag stop loss. Så hvis jeg klikker her, så vil jeg ved mit køb af 5 styks til 776 US dollar gå ind og kunne tilføje over toppen limit på 5%, enter, så vil vi kunne se, at når min position i Alphabet-aktier, altså i Google-aktier, er steget 5%, så går systemet ind og sælger automatisk. Og for at referere til det spørgsmål, der blev stillet i starten, jamen, men hvad nu hvis Apple eller Alphabet nu går op i morgen og åbner 20% over? Jamen, så vil jeg også bare få den bedste kurs, der ligger derovre. Så er det ikke, fordi jeg nødvendigvis bliver eksekveret 5% over. Så får jeg den bedste kurs, der er i markedet. Og hvis den ligger 20% over eller 10% over, så bliver det selvfølgelig også den. Så lige så vel som det er fare i nedadgående markeder, er det selvfølgelig lige så herligt i opadgående markeder. Stop loss sætter vi lidt under, og her har vi nogle forskellige muligheder. Vi kan tage først det, der hedder et stop, som er et fuldstændig klassisk stop loss, som vi alle sammen kender, at hvis vores position falder 2,5%, så vil vi have, at vores position skal lukkes. Så når den er faldet fra 776 ned 2,5%, så vil vi stoppes automatisk ud. Vi kan klikke anvend, og vi kan så se hernede, at vi har en limitordre 5% over, og en stopordre 2,5% under. Hvis vi går ind og redigerer, så jeg også, at der var nogle andre muligheder. Og der findes noget, der hedder trailing stop, som er ufattelig smart og meget, meget lidt anvendt i forhold til, hvor smart det er. Hvis vi går ind her, så kan vi sætte et trailing stop, som fungerer ligesom en form for korkprop. Så forestil jer, at vi har Alphabet, der bevæger sig fra kurs 700 og går op mod kurs 1000. Hvis vi har sat vores stop loss 2% under, så vil vi jo blive stoppet ud 2% under kurs 776. Det vil sige, at hvis vi laver hele vejen op til kurs 1000 og laver det omvendte U og skal hele vejen ned igen til vores købspris og 2% under, så vil vi først blive stoppet ud 2% under. Men hvis vi laver et trailing stop, så fungerer trailing stoppet som en form for trappe. Så det vil sige, at hvis vi kommer op i kurs 1000, så skal vi bare falde 2% tilbage fra vores top, før vi bliver stoppet ud. I forhold til en meget kortsigtet portefølje, så er det jo ikke det helt optimale at bruge et trailing stop. Men hvis du har en langsigtet portefølje, så er det jo rigtig, rigtig ofte, at aktier kommer op og rammer et eller andet rigtig, rigtig højt niveau, og så falder det hele vejen tilbage, bryder ned under vores købskurs, og så bliver vi stoppet ned under. Så det er jo lidt træls, at man ikke lige fik noget at sætte der trailing stop. Så trappestoppet fungerer altså som korkprop, der følger positionen hele vejen op. Man kan også sætte et stop limit, hvor man går ind og siger, at hvis vi har en aktie, der ligger og handler i kurs 776, og jeg gerne vil stoppes ud i kurs 700, så kan jeg vælge at sige, at jeg vil gerne stoppes ud i stedet mellem kurs 700 og kurs 680. Men hvis aktien nu åbner op i kurs 400, altså et helt utopisk lavt niveau, så vil jeg altså ikke stoppes ud. Så har jeg valgt at sige, at jeg vil gerne stoppes ud i det her range, altså imellem stopper en limit, imellem kurs 600 og 680 og kurs 700. Men hvis du ryger helt ned, altså laver et spike fra morgenstunden, hvis der kommer en rigtig, rigtig dårlig nyhed, så ved I, så er der en masse sælgere, der sælger helt ud af aktien. Den kommer helt ned i bunden, men kan jo godt være, at den retter sig i løbet af dagen. Så er det jo lidt ærgerligt, at jeg bare satte et normalt stop loss og bliver stoppet ud til den lavest mulige kurs. Fordi det er jo som sagt, det stoppet gør. Den stopper dig ud til den bedst mulige kurs i markedet, som i det her tilfælde kunne være helt nede omkring kurs 400 eller hvad det kunne være. Så et stop limit giver dig altså en range, hvor du kan sætte din kurs imellem. I det her tilfælde kunne det være mellem kurs 730 og kurs 740, men hvis den åbner op i kurs 690, så vil jeg ikke stoppes ud. Så det er altså de her forskellige relaterede ordre, man kan sætte på sin CFD, og vi anbefaler selvfølgelig, at man får sat et af dem hver gang man handler, så man ligesom er sikker på, at der er en exit-strategi. Fordi strategier er noget andet, jeg også gerne vil nævne. Når du sidder og handler de her CFD'er, så er det ufattelig vigtigt, at du har en strategi. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kender til at gå ind og sige, at jeg har min langsigtede og min kortsigtede portefølje. Og kort fortalt, så er den langsigtede portefølje egentlig bare alle mine korte trades, der gik mod mig. Og der ligger du så og har et tab på 40% i Novo Nordisk, 40% i Mærsk. Mange af de her aktier, som man troede på, men man glemte at sætte et stop loss, og så lige pludselig så er man nede 15%, og så lader man det her tab løbe. Hvis man fra starten siger, jamen jeg vil altid gerne tjene 10% på mine aktiehandler, og jeg vil gerne tabe 5%, så ved man ligesom, at der er en strategi fra starten. Når man så har tabt sin procent, når man har tabt sin 5%, så lukker systemet automatisk, og man er videre til næste trade, og du slipper for at sidde og ærgre dig over, at du nu er nede 40 eller 50%. Fordi det ser vi rigtig, rigtig ofte. Vi gik altså ind her og satte et limit over på 5,11%, en stoppris på 2,40. Vi betaler hver dag, vi har vores position 0,38, og man kan simpelthen bare gå ind og købe.
at få den her bekræftelse frem. Jamen, vi lukker vores position, eller vi beder systemet om at lukke vores position automatisk, når vi er oppe i kurs 816, og vi beder den om at sælge, når vi er nede lige under kurs 800 i 757. Vi kan trykke bekræft, og vi vil nu få vores ordre herop. Her er vores handelsbekræftelse på, at vi køber 5 Google-aktier, og hernede har vi vores ordre, vi har afgivet for at sælge, og vores ordre, vi har afgivet for at sælge igen, henholdsvis over og under. Nu kan I se, at jeg placerede en limit ordre lige der, hvor markedskursen lå. Vi ligger og handler til kurs 776,3, og i og med, hvis I ikke fik set det, at jeg gik herop og tog den, der hedder en limit, så valgte jeg selv prisen, og den pris, jeg valgte, var den standardpris, der lå i markedet. Jeg kunne også have valgt at gå ind og tage en anden. Jeg kunne valgt at gå ind og tage en markedskurs. Der får jeg ikke selv lov til at vælge prisen, men jeg går ind og vælger den pris, der er ude i markedet lige nu. Jeg kunne også have valgt at gå ind og sige, at jeg køber den som en stoporder, og så vælger den at placere lidt over markedet. Så hvis jeg nu har fundet et teknisk niveau i kurs 777, så kan jeg simpelthen bare gå ind og sige, at jeg vil gerne bede systemet om at købe, når den når lige lidt over, hvor vi ligger nu, fordi der ser jeg, at den kunne være interessant at købe. Vi valgte at lave en limitordre lige omkring, hvor markedet lå, og den blev eksekveret med det samme. Vi kan så se, at der er allerede indregnet noget kortage, og markedet har bevæget sig lidt imod os, altså den lige bevæget sig en dollar ned, og vi er derfor allerede nede på vores position. Men det kan jo være, at vi er heldige, at Alphabet inden for den næste halve time retter sig, og så har vi forhåbentlig en gevinst. Hvis vi efterfølgende får lyst til at gå ind og ændre de her to typer ordre, så kan vi altid sætte vores stop lidt lavere, eller sætte vores limit lidt højere, og hvis vi en dag vil ind og sælge, kan vi simpelthen bare trykke luk, og får nu mulighed for at lukke vores position. Den vælger automatisk det antal, vi lukker her, og vi kan vælge at sætte den til markedet eller til en af de andre typer. Jeg vælger lige at gå tilbage til vores PowerPoint-slide her og se, hvor vi nåede til. Jacob, så vi hvis du gør det, vil jeg sige, at du bliver bombarderet med spørgsmål. Og så skal du da opmode mig. Ja, men det er så også det, jeg gør nu. Så jeg tænker, vi lige kunne tage en lille kort runde her, fordi nu vil jeg ikke lige afbryde dig, mens du var i gang med at vise tingene på platformen. Selvfølgelig. Men der er nogle folk her, der spørger lidt til sådan mekanikken i det her. Altså, det vil sige, at når man køber en CFD, for eksempel i forbindelse med de her Mærsk-aktier, går Saxo Bank så ud og køber 10 aktier i Mærsk? Det er der en, der spørger om, og en anden spørger om det, man kan opfatte det her som et væddemål mellem platformen og kunden, eller mellem Saxo Bank og kunden. De to spørgsmål har jo lidt med hinanden at gøre. Ja, jamen det er jo to rigtig gode og relevante spørgsmål, og svaret er ja og nej i nævnte rækkefølge. Vi går ind som Saxo Bank og er det, der bare er et mellemled. Så vi smider simpelthen Alphabet, eller vi smider Mærsk direkte videre ud på børsen. Og det er også derfor, vi siger, at der er den pris, der er. Så når børsen og Alphabet ligger og handler til 776,680, så er det jo den, der handles på børsen, og det er den pris, vi går ud og køber med. Så man kan ligesom sige, at vi har været inde som Saxo Bank egentlig bare at facilitere via vores provider. Altså så sidder der nogle banker ude på den anden side, så vi går ud i markedet og køber den. Så hvis du går ind og har en kæmpe position, så kan vi også ud og købe en kæmpe position. Og det leder så ind til det næste, så det er ikke noget med, at vi tager risiko på bogen. Så hvis der er nogen, der går og tror, jamen men Saxo Bank, de har jo sikkert en masse aktier liggende, og vi går ud og giver dem, hver gang I tjener penge, så taber vi penge omvendt. Det er helt forkert. Hvis vi havde den forretningsmodel, så ville vi jo hver gang I tjente penge, tabe penge omvendt, og så ville der selvfølgelig ikke være så meget forretning i det. Vi vil selvfølgelig gerne have, at det her kundeforhold varer så lang tid som muligt, så vi går ind og sætter det direkte videre. Så der er altså ikke noget, der hedder, at vi går ind og har en modsat rettet position. Nej, så vi sætter det direkte videre på børsen. Jeg ved ikke, om det giver svar på spørgsmålet. Det synes jeg giver rigtig god mening. Og så har vi to spørgsmål angående udbytte, som jeg også synes er relateret. Så dem får du også lige. Hvis jeg har købt en Novo Nordisk gearing, eksempelvis 1-10 gearing CFD, vil man så få 10 gange udbytte, spørger Morten. Og så Morten Vam og Morten Petersen spørger, hvis den, der har en CFD på en aktie, får udbytte, hvad så med den, der har solgt en CFD short, skal han så betale? Igen to relevante spørgsmål. Hvis vi tager det første, ja, vi går efter den nominelle værdi. Vi går altså efter den, lad os bare gå op og få Nobo frem her. Vi går op og skriver Nobo i toppen, vi går ned og tager CFD'en, vi går op og skriver handel. Så kan I se, at det tal, der er vigtigt her, det er det, der hedder den nominelle værdi hernede. Så hvis jeg går ind og køber 100 styks Novo Nordisk A-aktier, så vil jeg købe for 23.800 kroner, på trods af, at jeg kun lægger noget til depositum, men de 23.800 kroner er dem, jeg modtager udbytte på. Det er dem, jeg ligesom er eksponeret i markedet på. Det svarer jo altså til
at gå ud og købe aktier for 23.800 kroner, og det er også det, Saxo Bank gør i det her tilfælde. Vi går ud og køber Novo Nordisk aktier for 23.800 kroner. Og det andet spørgsmål er så, jamen, hvad så hvis jeg har en kort position? Og der svarede så også, ja, der går vi ind og siger, jamen, så skal du altså betale det her udbytte den anden vej. Så hvis du har en lang position, hvis du tror på markedet skal op og du køber, så modtager du udbytte som den her cash compensation, som vi kalder det for, altså kontantjustering. Og på den anden side, hvis du har en kort position, så går du ind og skal betale det her udbytte. Man kan sige, altså typisk så vil aktier jo også falde under en udbyttebetaling, og på den måde så vil der være rigtig, rigtig gode muligheder. Hvis det ikke var det, der var tilfældet, så vil du ligesom kunne tjene rigtig, rigtig mange penge. Så det er klart, at hvis du har en kort position, og så tror på markedet skal ned, så vil du skulle betale det her, den her udbyttejustering. Ja. Super. Så har vi et spørgsmål, som vi rigtig tit får, så det synes jeg også, vi skal tage den her gang, og det er, om man ved CFD-handel kan tabe mere end sit indestående på platformen, spørger Søren om. Ja, nu har jeg lavet en slide, der hedder risiko, så jeg kommer ind på det, men jeg kan godt lige i overordnet term og fortælle, hvad det er, der sker. Og der er svaret også ja. Hvis vi nu går ind og tager, vi kan jo tage et fuldstændig klassisk eksempel her, det er jo Novo Nordisk. Hvis jeg var gået ind og købt i morges, I kan se nede i bunden her, nu har jeg så 10.000 kroner på min konto, det var det, jeg startede med. Jeg kan gå ned her i bunden og se, at vores kontoværdi er omkring de 10.000 kroner, men jeg kan kun handle marken for 7.000 kroner. Så hvis jeg nu går op, så kan jeg faktisk eksponere mig, altså købe for 70.000 kroner i Novo Nordisk, fordi det er det, jeg kan købe marken for, altså 10 gange så meget. Så vil vi kunne gå op her og se, at hvis jeg så går ind og køber for ca. 70.000 kroner, nu skal vi se, hvor meget det så bliver. Lad os tage et eksempel. Lad os bare sige, at vi køber 400 aktier, køber for 90.000 kroner. Så hvis den falder 10%, så er det jo et fald på, hvis den falder 10%, så er det et fald på 10.000 kroner. Men i og med, at jeg kun har 7.000 kroner på kontoen, så har jeg jo altså tabt mere, end jeg kom med. Og i det her tilfælde vil jeg så skulle skylde banken 2.000 kroner. Og så videre og så videre. Så hvis jeg nu går ind og køber, det kunne også være et indeks, så går jeg ind og køber DAX'en, og den kan jeg kigge 50 gange, så skal markedet ikke gå mere end 2% imod mig. Altså markedet skal ikke falde mere end 2%, før jeg er i 0. Så den dag DAX'en falder 4% fra morgenstunden, og jeg har gearet 50 gange, og jeg havde 10.000 kroner fra starten, så vil jeg altså skylde banken lige så meget, som jeg satte ind. Så ja, man kan godt miste mere, end man har på sin konto, og det er også derfor, man skal bruge de her forskellige stop-loss-teknikker, og også derfor, at vi skal holde meget øje med vores marken hernede. Jo tættere den kommer på 100, jo mere risikabel er det. Og hver gang den kommer over 100, så er du principielt i et skyldnerforhold til banken. Så igen, noget der ligger og handler til kurs 100, og jeg vælger at købe for 100.000 kroner, og jeg kun har sat 10.000 kroner ind på min konto, så skal et 10% fald jo bare gøre, at jeg er i 0. Og et 11% fald gør, at jeg lige pludselig skylder banken penge. Så der er ikke, det er heller ikke nogen hemmelighed. Man kan tabe mere, end man har sat ind på sin konto. Så hvis man vælger at give helt op alt, hvad den kan holde, så vil der stå over 100% dernede, og så vil du altså kunne tabe penge, flere penge, du satte ind fra starten. Okay, og så har vi nogle spørgsmål til trailing stops. Hvorfor kan de ikke anbefales til helt kortsigtede investeringer, spørger Peter Gundel Madsen. Det er også forkert at sige, at de ikke kan anvendes til helt kortsigtede investeringer, fordi de kan principielt altså bruges hele vejen rundt. Men man siger bare typisk, at i de længere sigtede, det er jo sjældent, at en aktie over en meget kortsigtet periode går op og laver sådan et helt højt spring og helt lavt tilbage, medmindre det er meget volatilt, det man handler. Så man plejer bare typisk at sige, at når du har en langsigtet portefølje, så er det en rigtig, rigtig anbefalelsesværdigt værktøj at sætte sit stop loss 5-10% under, og så lade det køre med op. Så når du så ryger 5% tilbage, så vil den blive stoppet ud, i stedet for at du ligger 5% under dit udgangspunkt. Men selvfølgelig så er alt jo relativt, og når du har gearing involveret, og så behøver det ikke være 5%, men så kan det bare være en halv procent, der gør forskellen, hvis du har gearet 10 gange. Så det kan sagtens bruges i kortsigtede spekulationspositioner, det er helt sikkert. Okay, så har vi et spørgsmål fra Troels omkring limitordre. Hvis den ikke eksekveres med det samme, hvordan kan man så slette den, hvis man fortryder? Troels har oplevet, at den kun var tilgængelig i loggen, og derfra kunne han ikke fortryde den. Okay, hernede i bunden, der skal vi ned, og så skal vi kigge under det, der hedder ordre. Så vi kan se positioner af den position, jeg har liggende, altså en alphabet share, men her til højre under ordre, der kan I se, der har jeg jo lagt de her to limitordre, altså en op og en nedenunder. Hvis jeg nu gik op og valgte at købe en limitordre på Novo Nordisk nu, så vil den komme her ned under ordrevinduet, og så vil jeg altid kunne gå over her og trykke annullere, og så vil den altså slette den ordre. Og sådan slettet. Så man kan altid gå ned under vores ordrevindue i bunden og slette de eventuelle ordre, man har liggende hernede. Og bare trykke annullere, nu sletter jeg også den anden, annullere ordre.
at få en bekræftelse herop. Så under positioner vil der ligge, hvad vi har åbent på nuværende tidspunkt, og under ordre, så vil der ligge, hvad vi eventuelt har lagt ind af limit ordre under markedet. Godt, så har vi lidt spørgsmål til, hvem der udsteder CFD. Altså Morten spørger her, en CFD handles ikke på børsen, den handles mellem os og banken. Hvis Saxo Bank går konkurs, og man har en stor CFD-position, så kan man miste den i modsætning til aktier, som man ikke, som man selv ejer. Ikke sandt, skriver han. Nu stiller jeg videre til min kollega Daniel, som sidder her ved siden af mig, så kan han jo lige forklare, hvad sker der, hvis Saxo Bank går konkurs i morgen? Det er sådan, at CFD'er i tilfælde af, at Saxo Bank går konkurs, så bliver det set som kontanter. Så det vil sige, at man er dækket af garantiordningen på 100.000 euro. Det bliver ikke set som om, du ejer jo ikke det underliggende aktiv, du ejer ikke aktien. Og det er en differencekontrakt. Så det bliver set som, som kontanter. Ja, så for lige at følge op på Daniels svar, det vil sige, at hvis du har købt for 700, ja, hvad det bliver, altså ca. 750.000 kroner i CFD, så er det der vil være dækket af den her indskydergarantiordning. Så hvis du har købt for flere millioner kroner i CFD, det er jo sjældent, det sker, men det sker selvfølgelig, så vil du så ikke være dækket af det. Så det var sådan delvis rigtigt, det han havde antaget, men det håber jeg var smart. Det tror jeg, det var. Så spørger Leif, den rente, der betales overnight, beregnes den af den nominelle værdi? Ja, den beregnes af den nominelle værdi, og jeg kommer ind på det her rentefinansiering lige om lidt. Men det er fuldstændig rigtigt. Jeg tror måske, jeg vil gå ned og vise det her i slidet, hvordan det faktisk fungerer. Da vi er i det, der hedder, hvad kan vi kalde det for et lavrente, nulrente niveau, så har renter ikke sådan den helt store betydning på nær det, som vi kalder for finansieringsrenten. Så det, der hedder LIBOR, er jo vores London Interbank Offering Rate, eller London Interbank Bid Rate. Hvis man går ind og så kigger på de to, så er det de her 3,5% plus den. Men i og med, at den ligger omkring 0, så er det ikke så relevant at kigge på det renteniveau. Men ja, det er den nominelle værdi. Så når vi snakker de her termer, så vil det altid være den her værdi, vi snakker. Nominel værdi. Det er den, man ligesom skal forholde sig til. Både når vi snakker, hvor stort det er udbyttet, så er det altid en procentsats af den nominelle værdi. Super. Så tror jeg, vi skal lade være med at ødelægge rækkefølgen i dine slides mere og gå videre til den næste. Jeg vil sige, der er rigtig mange spørgsmål. Vi prøver at få svaret på de fleste. Hvis I skulle have nogle spørgsmål, som ikke er besvaret efter det her, så er I velkomne til at sende det videre til os på support@daytrader.dk. Så vender vi tilbage med svar, men vi prøver at få besvaret langt de fleste her. Christian, lige en tilføjelse til dagen her, angående det her spørgsmål omkring, hvis Saxo Bank går konkurs, lige for at gøre det helt klart. Hvis du har en konto med 10.000 kroner, så er den konto dækket af de 750.000 kroner, som der er som garanti. Så har det ingen betydning, at, eller hvis du har 100.000 kroner på en konto, og du handler for 750.000 CFD'er. Din kontoværdi er dækket af garantifonden op til 100.000 euro. Og CFD'er bliver set som kontanter. Godt. Det lyder rimelig klart. Det lyder klart, det er nu. Jeg vil lige hoppe videre her til slideshowet, og det jeg har taget frem her, det er det vi kalder for handelsomkostninger. Og jeg var inde på det i starten, men der findes det der hedder spread. Og spread er altså forskellen på vores bud og udbud, eller i daglig tale, salg og køb. Man skal ikke lade sig forvirre i de her to priser, der står i omvendt rækkefølge. Det er simpelthen bare sådan, man har valgt at gøre det de sidste mange hundrede år, man vil at skrive salgsprisen først. Så den her er altså salgsprisen, og den er købsprisen. Værdipapirer er handlet udelukkende på spread, og nogle er handlet på quotage. Så det er typisk enten eller, og på min næste slide vil jeg også fortælle, hvad forskerne er på det, men det her det er bare for at eksemplificere, at hvis du handler det, vi kalder for Japan 225, eller Nikkei 225, eller US Tech 100, som er Nasdaq 100, så vil vi kunne se her, at hvis vi skal købe en position, så vil jeg betale forskellen mellem de her to, altså $1.50, eller hvad bliver det til, en dollar i forskel. Så det vil være det, der hedder spread. Så det er en type omkostninger. Så hvis vi går videre her, så har jeg valgt at sætte tre eksempler op i tre forskellige handelsvinduer. Til venstre har vi en aktie-CFD, her har vi en ædelmetal- og råvarer-CFD, og her har vi en indeks-CFD. Hvis vi kigger over til venstre under Apple, så har jeg skrevet, at Apple, som begyndt er en aktie, har en quotage på minimum 20 US dollars, eller 0,1%, plus en rente på 3,5% om året. Så holder jeg altså Apple fra i dag til den 30. november 2017, så vil jeg, så fremt aktien ikke har rykket sig, have betalt først $20 ved at købe, så vil jeg betale et helt års rente, 3,5%, og så 20% igen, når jeg sælger. Altså quotage er hver vej. Der var så det her, der hedder intraday.
Og det er jo altså, hvis jeg har den åben, det kunne også have været amerikansk intradag, altså nu kiggede jeg på europæisk, så når markedet åbner kl. 9, hvis jeg så vælger at købe mig ind i Novo Nordisk og sælge kl. 16.59, så er der ikke den her rente på de 3,5%, og det er selvfølgelig divideret ud med 365 dage. Men der vil ikke være den her rente, så der er det et eller andet sted, kan man sige, gratis at låne pengene, bortset fra quotation, som selvfølgelig altid vil være forbundet med det. Hvis det så var Apple, man handlede, så ville det jo så være fra 2-3 stykker kl. 14-15 stykker om eftermiddagen, afhængig af sommer- og vintertid, og så til kl. 22 om aftenen. Så det er så ligesom det her, man skal være opmærksom på, at det er de omkostninger, der typisk er forbundet med at købe aktier CFD'er. I midten har jeg valgt at sætte guld op, og der skal man være opmærksom på, at der er nogle CFD-kontrakter, der har udløb. Hvad vil det sige, at udløb? Jamen, det vil sige, at som nogen måske ved, så vil de være en replikation af et underliggende aktiv, der i det her tilfælde er en future. Så når guldfuturen ligger og handler med udløb i februar 2017, så udløber den faktisk den 27. januar, altså lige før februar, så man slipper for at få guld leveret til døren. Det er jo principielt det, man køber, men du slipper for at få guld leveret til døren, fordi positionen bliver lukket lidt før. Da den er udløb, så vil den ikke have den her rentefinansieringsomkostning, men den vil kun have et spread. Så her bliver det så forskellen mellem vores købs- og vores salgspris, som så er en halv US dollar, som du så betaler ved den her køb, og ikke ved salg. Over til højre har vi så her til sidst vores US 500, S&P 500 indekset, og der kan vi så igen se, at der er spread og renteomkostning. Altså spread, forskellen mellem købs- og salgsprisen, og en renteomkostning på 3,5%, og som vi kan se hernede under, er det altså, at du betaler 4,28 dollar om dagen, hvis du køber for 44.000 US dollars, men du skal kun lægge det her beløb, altså de 5.000 kroner til sikkerhed. Tilsvarende herover kunne vi jo så se, at det var en nominel værdi, margin på virkning, og så den her udløbsdato, man skal være opmærksom på, at den her kontrakt, den simpelthen udløber på et tidspunkt, altså den 27. januar kl. 17, eller kl. 16, der vil den blive lukket, hvorimod herover der kører den altså bare, til vi selv vælger aktivt at gå ind og sige, at vi lukker den. Så det er altså handelsomkostningerne, der er forbundet med de her tre typer instrumenter. Finansiering og rentetilskrivning kom jeg lidt ind på før, men I kan se, at hvis det indekser råvarer, så er det det, der hedder LIBOR, altså London Interbank Offering Rate, som er den ledende finansieringsrente i Europa, altså når bankerne låner penge af hinanden, plus 2,5% eller minus 3% afhængig af, om det er lang eller kort, og på enkelte aktier, så vil vi kunne gå ind og se her, at det så er LIBOR plus 3,5% eller minus 3%, hvis man er kort. Og så har vi lige sat et eksempel op her på to ting, vi sikkert kender. Så hvis du køber 100 styk DAX og eksponerer dig for cirka 1 million kroner, altså køber for nominelt cirka 1 million euro, bliver det så vil du skulle gå ind her og valge at vente om for nemhedens skyld og betale de her 78 eller 84 ved køb-salg, og tilsvarende på Novo har vi også lavet et eksempel. Vi prøver lige at kigge på et eksempel, for lige at være helt sikker på, at alle har forstået det her med langt kort. Jeg har valgt sådan at gøre det lidt intuitivt, men vi har en, der hedder Marie, og vi har en, der hedder Eva, mener jeg, hvad jeg valgte at kalde den for. Så hvis vi går ind og ser til venstre, der har vi valgt at købe Mærsk, og til højre har vi valgt at sælge, altså shorte Vestas. Som I kan se her, så har jeg været inde og hente grafbilledet, at Mærsk vælger at købe hernede. Den stiger heldigvis, og vi har så en gevinst, der ligger her. Så hvis vi køber 50 Mærsk B CFD'er for ca. 460.000 kroner, altså nominelt, vi stiller kun en tiende del sikkerhed, vi stiller altså kun 46.000 sikkerhed, og går ind og sælger 100.000 dyrere, så har vi tjent 100.000 kroner købsalg. På den anden side, så kan man vælge at gå ind og shorte, og her har hun så været ind og shorte, og allerede her har hun så tabt penge, fordi markedet jo altså bevæger sig den modsatte vej af, hvad hun har forestillet sig. Hun er lidt is i maven, så hun går ned og tager så gevinsten helt hernede, hvor hun vælger at købe tilbage. Og det er den her intuition, der er bag shorting, at du sælger noget, forhåbentlig dyrt, og køber det tilbage billigt, og på den måde har en gevinst. Og her kan vi også se, at hun sælger det, og køber det tilbage, og har på den måde tjent. Handelsvinduet. Som vi nok har været inde på, så vil jeg bare lige vise igen, hvordan det præcis er, så man også får det op i en lidt større størrelse. Her har vi kontovister og underkonti, så er der en CFD'ens navn, det er Novo Nordisk. Det her er så ganske vist den, der er handlet i US dollars. I ved, at nogle aktier er dobbeltnoteret, så den kan både være handlet i danske kroner og i US dollars. Så kan man se, der er prisændring, hvorvidt der er realtid. Her har vi så haft et eksempel, hvor vi har realtid på. Den handles over på New York Stock Exchange. Så er der markedsdybde. Her vil man kunne gå ind og abonnere på flere levels af markedsdybde, så her vil man kunne gå ind under konto og abonnementer og abonnere på, at vi faktisk kan se, hvad ligger der af størrelse af sælgere og købere ude i markedet. Der var de forskellige ordretyper, som man kunne vælge at placere.
Vi kan tilføje vores relaterede ordre, altså hjemtag gevinst, eller de forskellige typer af stop losses. Og så er der alle de her kotageomkostninger, der er forbundet med handel. Grunden til, at jeg har valgt at tage Novo Nordisk på New York Stock Exchange op, er, at der er nogle aktier, der er det, der hedder dobbeltnoteret, eller det, der hedder ADR. Og det vil altså sige, at selvom du sidder som amerikaner og gerne vil handle Novo Nordisk, så har man valgt at sige, at jer skal vi ikke snyde, I behøver ikke stå meget, meget tidligere på morgenen for at komme på det danske aktiemarked. Vi har valgt at dobbeltnotere dem. Og det skal igen siges, at der er ikke nogen sådan arbitragemulighed. Det er ikke, fordi der er sådan en reel forskel. Priserne følger selvfølgelig 100% hinanden. Jeg vælger lige at gå tilbage på platformen, så vi lige kan få et eksempel på noget, der hedder pair trading. Det vil jeg vise ind under grafen til at starte med. Som I kan se inde på platformen her, vi kunne køre observationslisten frem og tilbage. Vi kunne minimere vores vindue hernede, og så kan vi gå ind under det, der hedder grafer. Til en teknisk analytiker, så er det selvfølgelig ikke så relevant at kigge på den her normale linjegraf. Så jeg vil derfor hurtigst muligt gå op og klikke på forskellige graftyper og vælge den, der hedder candlestick. Candlestick hedder på dansk lysestage, og det er fordi, vi kan se, at alle de her små underlige figurer, de ligner en lysestage. Der er selvfølgelig ikke nogen, der rigtig ligner en lysestage, men man kan godt se, at det her det ligner et grønt lys med en lille væge oppe i toppen, som så også er brændt lidt i den anden ende. Og det er simpelthen derfor. Så man kan se, at den her, nu har jeg kan se heroppe i hjørnet, der har jeg valgt olie, men hvis vi nu vælger Coca-Cola og klikker på den, husker vores lille link-vindue heroppe, link til instrument, så vil Coca-Cola komme frem her, og der kan man simpelthen se, og det er selvfølgelig meget vigtigt at kunne se det, at den er åbnet et sted, lukket et andet sted, og har i løbet af dagen været op. Altså et fald, men i løbet af dagen har været hele vejen herop. Oh, der røg den op igen. Så her kunne man allerede lave et hurtigt trade og have tjent penge. Så hver af de her lysestager viser altså, hvordan den har klaret sig i løbet af dagen. Og man kunne også vælge at tage den her tidsramme til væsentligt mindre, helt ned til 1 minut. Og så kan man se præcis, hvordan de har ligget. Det er klart, den rykker sig ikke så vanvittigt meget, fordi det er fra minut til minut. Det, jeg vil komme ind på nu, er det, der hedder et pair trade. Jeg har valgt at vise det herinde, og jeg har valgt at lave det på EasyJet og Ryanair, så I kan se, hvordan man kan lave et meget klassisk pair trade. Til de af jer, der ikke ved, hvad et pair trade er, så er det, at du finder to aktier, to valuta, to råvarer, to ting, der følger hinanden rigtig, rigtig tæt, eller gør det, der hedder korrelere. Så det vil sige, hvis vi nu får en aktie frem her, Ryanair, skriver jeg Ryanair, så kan I se, at den første, der kommer frem, er en CFD, der faktisk er noteret på den irske stock exchange. Den er så dobbeltnoteret, så vi går ned og tager den på London Stock Exchange ved at klikke på et lille plus. Så kan man klikke på plusset herover, tilføje et instrument, og jeg sagde, at jeg gerne ville sammenligne den med EasyJet og se, hvordan de to de ligger. Igen vil EQ, Equity, Aktie komme frem her, og så vil CFD'en komme frem. Og grunden til, at jeg valgte at tage den anden på London Stock Exchange, er, fordi så er de nu noteret på samme børs. Så hvis jeg nu klikker plus her, og tager den lidt større end et minut, måske klikker den ud på en dagsgraf, så kan I se her, at de her to aktier, de egentlig ligger og korrelerer forholdsvis meget. Så her, det har nok været omkring Brexit, bam, der er de begge to helt ned i bunden. Og så følger det ellers hinanden sådan nogenlunde slavisk. Men hernede, der kan vi se, at der er sket noget fra bunden i EasyJet, og bunden i Ryanair til den nuværende dagskurs. Så lad os lige se, hvad der skete. Hvis vi nu går op og tilføjer en kommentar, så kan vi tage det, der hedder søjletæller. Og søjletæller, som vi så i første omgang kan køre på Ryanair, den tager simpelthen søjlen her, vi tager den fra bunden op til toppen, hvor den ligger i dag, og kan se, det er en stigning på ca. 26,3%. Altså en stigning fra bunden lige efter et gang i start oktober til i dag på 26%. Så går vi ind, og så laver vi det samme, og siger, at vi vil gerne have en søjletæller, altså tælle, hvor mange procent er vi steget på EasyJet. Så vi går ind og tager EasyJet, vi tager bunden, vi tager den nuværende top, kan man sige, periodens top, og den ligger altså og handler 15% højere, end den gjorde fra bunden. Så her har vi to aktier, der historisk set egentlig følger hinanden sådan forholdsvis slavisk. Men den ene er steget 26% siden bunden, og den anden er kun steget 15% siden bunden. Jamen der er jo et eller andet sted 11% forskel på de her to. Og her vil det være relevant at lave den strategi, der hedder et pair trade. Og et pair trade er som sagt, at du har to aktier, der følger hinanden slavisk. Og hvis du ser en forskel i de her to, så vil du ved hjælp af CFD'en kunne gå ind og shorte det ene instrument og gå langt i det andet instrument, altså to forskellige positioner, og dermed regne med, at de her to de møder hinanden herude et eller andet sted i fremtiden. Fordi de historisk set har ligget og fulgt hinanden meget godt, men den ene nu er steget mere end den anden, så håbe på, at jeg ved at have en kort position,
kan tjene penge i faldet hertil, og ved en lang position tjene penge i stigningen hertil, hvorefter de så møder hinanden. Så det var et eksempel. Man kan også se, hvis man vil have det lidt mere overskueligt, kan man vælge at tage den her linje og simpelthen se, at fra bund der til top her, og fra bund der til top her, der kunne man jo forestille sig, at de ville møde hinanden. Det var et eksempel med to inden for flyindustrien, luftfartsindustrien. Det kunne lige så godt have været Danske Bank og Nordea. Det kunne have været to typer olie. Der var både noteret US Crude Oil og UK Brent Oil. Der var forskellige typer olie, der noteret, som jo i FCR følger hinanden meget. Det kunne også være, at kaffe og juice, som man også skal handle ind på platformen, følger hinanden. Og det kunne være rigtig, rigtig mange ting, hvor man har en fornemmelse af, at de her to de følger hinanden, eller korrelere, og så vil man kunne gå ind og drage fordel i at shorte den, der er steget mest, få den nedad, og gå lang i den, der er faldet mest. Det var et eksempel på et pair trade, og det er en forholdsvis anvendt strategi. En anden ting, jeg fik nævnt, nu går vi lige ind og sletter EasyJet, den kan vi simpelthen bare fjerne. Det var det, jeg valgte at kalde for pair trade. Det var det, jeg valgte at kalde for zone trading. Så hvis vi går ind og vælger graftypen, og siger, at vi gerne vil have en candlestick, som nok er den mest anvendte, så er CFD-instrumentet så smart, at du jo både kan tjene penge i stigende markeder, i faldende markeder og i sidelæns bevægende markeder. Så vi kan se, hvis vi nu kigger på Ryanair, så kan vi se, at den har i og for sig været forholdsvis volatil. Der er ikke nogen tvivl om, at den har været helt op i kurs. Hvad har vi her? Nærmest op i kurs 16 og helt nede i kurs 11 og op i kurs 15 igen, 14,5 osv. Så den er ret volatil. Så det vil jo være en daytraders største ønske, at man kunne tag hele den her gevinst på et short, og tag hele den her gevinst på et lang position, osv. osv. Så her der kan du altså både tjene penge, når den stiger og den falder. Men hvis vi nu har en periode, hvor den ligger og bevæger sig lidt sidelæns, altså ligger og bevæger sig inden for det, man kalder for et range, så vil man jo også kunne tjene penge på det. Nu kan man se, at der er stadig forholdsvis mange udsving, men det kunne godt være, at det ikke har været lige så stort. Så hvis vi gik ind og tog det, der hedder parallelle linjer, så kan vi sige, jamen fra hertil og hertil, hertil, der bevæger vi os lidt i det, der hedder sådan et parallelt univers. Der ligger noget resistance deroppe, det der hedder modstand. Vi kommer ned, der var noget support. Vi kommer næsten ned og rammer supporten, og kommer op i resistance igen, ned mod support osv., indtil vi en dag bryder og kommer ud af vores zone og fortsætter op. Her vil det jo være oplagt at sige, jamen, nu kommer vi op og havde et level her. Vi kommer ned, vi rammer en bund. Vi kommer op og rammer et level, jamen må vi ikke skal nedad igen. Og det kunne man godt forestille sig, fordi den rammer lige præcis samme top. Jeg kan lige zoome lidt ind her. Rammer lige præcis samme top. Jamen så går jeg simpelthen short i den her, i det her niveau på lige omkring 7,8. Så der shorter jeg min position, og så håber jeg jo på, at den kommer så langt ned mod mit level igen. Og kan så vælge, hvis jeg ikke bliver for grådig, man behøver ikke tage gevinsten helt hernede, men vælge at tage gevinsten lidt længere ned. Tilsvarende kommer den op igen. Jamen her kunne jeg så vælge at shorte igen, fordi historisk set, så kommer den ned forhåbentlig. Og her kan vi så vælge at gå ud igen. Og der kommer man op sidste gang at teste niveauet og bryder op. Så det er meget, meget klassisk og meget, meget simpel teknisk analyse. Og det er ikke verdens bedste eksempel, men det viser bare, at den her den har ligget og zone traded, altså imellem et support og resistance level, og er nu brudt ud af zonen. Og I kan se, den kommer aldrig rigtig tilbage her til. Nu er vi simpelthen op i helt nye niveauer. Det kan jo være, at den vil ligge her og zone trade, og så kan du lave præcis samme manøvre. Går lidt længere ned, men vi har været inde på nogle af de her ting og sager. Jeg har en sidste bemærkning, som er noget om skatteforholdene. Vi vælger lige at sætte den i fuld skærm her. Fordi, det skal igen som bankmænd, så bliver vi jo lige nødt til at fraskrive os en hver form for ansvar. Så det her, det er bare retvisende. Det gælder ikke for jer alle sammen. Det kan jo være, at der er nogen, der har andre skatteforhold, eller har en bor i udlandet, eller har et selskab. Så er det noget andet, men som udgangspunkt for en normal dansker, så betragtes CFD'er som en finansiel kontrakt, underlagt kursgevinstloven og beskattes som kapitalindkomst efter lagerprincippet. Lagerprincippet vil sige, at hvert år, den 31.12., der vil du blive beskattet af eventuel gevinst, og du vil få fradrag for eventuelt tab. Så hvis du altså køber Novo Nordisk nu og holder den til den en gang over december og også holder den over nytår, så hvis du har haft en gevinst på den, så vil du altså blive beskattet, når året er færdigt. Men hvis du så har haft et tab på den, så vil du få det her fradrag ind til næste år. Så der står her, tab kan modregnes eller fratrækkes efter særlige regler. Der fokuseres her på, om der er tale om en aktiebaseret CFD, hvor yderligere mulighed for tabsfradrag eksisterer, eller andre typer kontrakter. Og det er så igen det, har vi en aktie-CFD, er det en råvare-CFD osv. Men som aktie-CFD, så vil tab som mulighed, som udgangspunkt kunne tages med videre.
Vi har en skatte-PDF, vi sagtens kan sende ud til kunder, hvis de har lyst til det, men som udgangspunkt så er det her de regler, der gælder. De er altså lidt anderledes end reglerne for aktier, men de beskattes efter kursgevinstlovens principper, hvis man har lyst til at læse lidt videre om det. Jeg vil lige gå ind og foretage et par enkelte handler, så vi lige kan se, hvordan det er, det fungerer med noget andet end aktier, fordi nu har vi været inde og kigge lidt på aktier, men det kunne jo også godt være, at man vil handle en råvare-CFD. Så hvis vi gik op til venstre over vores observationsliste og går lidt ned her, så vil vi kunne se, at der ligger CFD'er efter region. Det vil være alle de aktier, vi har på platformen. Så vil der stå CFD-råvarer, så vil der stå CFD-indekser. Hvis jeg nu går op under CFD-råvarer, så kan vi se her, hvis vi zoomer lidt ud, at der er en masse forskellige ting. Jamen, der er crude oil fra UK, der er guld, jamen, så er der også hvede, der er sølv, og der er kobber. Du kan simpelthen handle stort set alt, hvad hjertet giver. Så hvis man nu for eksempel havde lyst til at gå ind og handle guld, så klikker man på vores venstre side i observationslisten, trækker lidt tilbage her, og får nu vores oversigtsvindue. Hvis man nu ser den på et tidshorisont på 5 år, så kan du ikke se alle 5 år, og det er fordi vi har det, der hedder en kontrakt med udløb, som jeg forklarede, som altså bevæger sig fra måned til måned til måned. Hvis vi nu gik op i toppen og gerne ville danne os et overblik over, jamen, hvordan har den her guldkurs så udviklet sig, så skriver vi simpelthen guld, går ned under vores kontrakt og klikker på det lille plus ude til venstre og tager Gold Continues. Det står for Gold Continues. Klikker frem på den, og så kan vi se, hvordan kursen har udviklet sig. Den her kan man dog ikke handle. Det er det som sagt handles som udløbende kontrakter, og så er det lidt en hønen eller ægget situation, men det her det er for at danne sig et overblik. Hvis vi nu går op igen og skriver Gold, vælger vores februarkontrakt, så kan vi gå op og trykke handel og få det her frem. Nu vil jeg hurtigt gennemgå, hvordan du kan placere de her handler. Vi har været igennem limitordren, hvor du placerer til den købskurs, du har lyst til. Vi har været igennem markedsordren, hvor den eksekverer til den kurs, du har lyst til. Det skal siges, at kurser i guld altid er i realtid. Vi har været inde på stopordren, hvor du placerer til en lidt højere kurs, end der er i markedet. Og vi har været inde under stop limit, hvor vi har et eller andet range, vi gerne vil eksekvere i. Der findes også noget, der hedder hurtighandel. Og hurtighandel er en ny ting her på platformen, fordi du kan sætte noget på, der hedder pristolerance. Så vi går altid op og vælger de her ounces. Så hvis vi går op og siger, at vi vil gerne købe 10 ounces, så vil det give os en nominel værdi. Altså vi vil købe for knap og nap 80.000 danske kroner. Vi skal kun stille 3.000 kroner til sikkerhed. Og så kan vi tilføje det, der hedder pristolerance. Og pristolerance er ikke så vanvittigt relevant, hvis vi handler meget, meget små størrelser. Fordi guld er rigtig, rigtig omsat, der sidder rigtig, rigtig mange mennesker og køber og sælger. Så det er måske ikke så relevant. Men hvis du nu kan placere en rigtig, rigtig stor ordre, så kan du ved at klikke på pristolerancen sige, at jeg vil have, og her kan du så ændre en procentsats og sige, at jeg vil købe guld til kurs 1175,34 dollar. Og den vil jeg have til 0,34 plus minus 0,05, altså 5 ticks der på den vej og 5 ticks på den anden vej. Så hvis jeg ikke kan få hele min position til den her pris plus minus 0,05, så vil jeg have så meget, som jeg kan få. I det her tilfælde virker det måske ikke så relevant, fordi det er rigtig, rigtig mange omsatte størrelser, og du typisk vil få den til den her pris. Men det kunne jo være, at du gik ind og købte for et rigtig, rigtig stort beløb, og du dermed ikke var garanteret, at du kunne få til den eksakte kurs. Og så siger du, at jeg vil kun have den til 11,75,35 plus minus 0,05%, men hvis den nu lige pludselig ligger og handler dyre, så vil jeg kun have så meget, som du handler til den kurs. Vi kan simpelthen sige pristolerancen der, så vi får den inden for det her range. Vi skal kun stille det her til sikkerhed. I og med, at det var en kontrakt med udløb, så skal jeg ikke betale nogen rentetilskrivning, men jeg betaler så et spread, som altså er forskellen på min salgs- og købspris, som altså i det her tilfælde er godt og vel en halv dollar. Vi trykker køb. Når vi klikker på den, så vil der være nogle sekunder, hvor den vil være aktiv. Og når vi nu har købt, er vores handel placeret. Vi trykker OK. Vi lukker vores handelsvindue. Og vi trækker den op her igen. Og med det samme kan I se, at der ændrer sig nogle ting hernede. Før havde vi 7.000 kroner tilgængeligt til marken. Nu har vi kun 3.000 kroner tilgængeligt til marken. Før havde vi så brugt kun 30%, og nu har vi brugt 60%. Så de her ting hernede, de vil ændre sig med det samme. Du går ind og placere en ordre. Nu har vi selvfølgelig brugt mere af vores margin, fordi vi har brugt mere til at stille til sikkerhed her. Og som jeg også viste sidste gang, kan man gå ned under det lille i og klikke og se, at jeg altså er eksponeret netto
109.000 danske kroner. Jeg har altså købt positioner i markedet i øjeblikket for over 100.000 kroner, på trods af, at jeg kun havde 10.000 kroner, da vi startede i dag. Så jeg har altså lånt, ja, godt og vel 99.000 kroner til handel. Vi kan trykke klik ud, og før glemte jeg at sætte mit stop loss og take profit, og det kan gøres herinde. Jeg vælger bare lige for en god ordens skyld at sætte mit stop på guld. Vi tager vores stop loss, og det fik vi så på, at vi kan sige, at vi sætter vores stop på en procentsats på 1%. Vi trykker enter, vi placerer vores ordre, vi bekræfter, og det er altså ganske gratis, så når guldkursen er faldet fra vores åbningskurs i 1175 ned til 1163, så lukker systemet automatisk. Og apropos det her med, om der er noget, der hedder garanteret stop loss, så kan guldprisen selvfølgelig godt falde over natten, men som udgangspunkt, så er der så mange købere og sælgere, at det er meget ofte, man i hvert fald bliver eksekveret rigtig, rigtig fint, når du handler de her meget, meget likvide instrumenter, som indeks og råvarer osv. Det er jo selvfølgelig noget helt andet, når du bare ligger og handler Bavarian Nordic, eller noget der godt kunne være lidt mere illikvidt. Og illikvid vil sige, at der ikke er omsat så meget. Det vil sige, at der ikke er så mange købere og sælgere i løbet af en dag. Nu skal jeg jo huske på, at jeg holder, hvad jeg lover. Så hvad jeg fik sagt i starten var, at jeg ville kunne gå ind under mit kontoblad og se, hvor meget de enkelte instrumenter, de kunne give os. Så hvis jeg går op i toppen under konto og ned til venstre under handelsbetingelser, så kan jeg søge efter et instrument. Nu har vi snakket meget om Alphabet i dag, så lad os da bare lige for en god ordens skyld se, hvor meget kan du egentlig give Alphabet. Hvis jeg nu går op og skriver Alphabet, så kommer vi ned her og ser, at det er så, der er både en A-aktie og en C-aktie. Vi kigger på C-aktien her og ser lidt information om den. Det her, det er tickerkoden Google, noteret over på Nasdaq. Det er i US dollars. Det er inden for sektoren internet. Den har børsnavnet. Den er noteret på Nasdaq. Vi har en minimumkotage osv. osv. Og så har vi det, der hedder en standardmarken på 10%. Hvis man så kommer med 10.000 kroner, så kan jeg altså for 1.000 kroner købe for 10.000 kroner, eller for 100.000 kroner kun stille 10% til sikkerhed, altså 10.000 kroner. Så hvis jeg sætter 10.000 på kontoen, kan jeg blive eksponeret i Alphabet for 100.000 kroner, og hvis jeg kun vil eksponeres for 10.000 kroner, skal jeg kun stille 10% til sikkerhed, altså 1.000 kroner. Så det er den måde, man lige skal regne det ud på. Og tilsvarende, for at vi lige får nogle flere illustrative eksempler, så kan vi gå op her og skrive DAX, som er det tyske indeks, som vi vil have valgt, kan jeg se, at kalde for Germany 30. Så kan man gå op her og skrive Germany 30. Jamen, hvor meget skal vi stille til sikkerhed? Jamen, vi skal stille 3% til sikkerhed. Jamen, det vil sige, at vi kan give 33 gange, altså kan jeg blive eksponeret i DAX-indekset for 333.000 kroner, på trods af, at vi kun kom med 10.000 kroner. Her skal vi dog være opmærksom på, at når indekset så falder mere end 3%, altså når vores 333.000 kroner er blevet til 323.000 kroner, så er vi i 0, og i det sekund, det er blevet til 320.000 kroner, så skylder vi banken 3.000 kroner. Så man skal hele tiden huske at lave de her sådan risikoovervejelser og betragtninger og sige, jamen altså jo mere jeg giver, jo større er sandsynligheden selvfølgelig også for, at jeg bliver stoppet ud. Og det skal siges, at hvis du kommer over 100% marken, altså hvis du kommer i 0, altså dine 10.000 kroner er blevet forvandlet til 0 kroner, fordi du har siddet og givet rigtig, rigtig hæftigt, så forbeholder Saxo Bank sig retten til at stoppe dig ud. Det vil altså sige, at vi efter du er i 0, har ret til at lukke din position. Men du kan godt risikere, at du bliver stillet ud dårligt, og så kan det godt være, at du risikerer, at du først bliver stoppet ud, når du er nede 2.000 kroner eller 5.000 kroner. Så det er altså op til det er dit ansvar som kunde på Saxo Banks platform, at være sikker på, at du nogenlunde har styr på, at din marginbar hernede ikke kommer op i det her 100% niveau eller derover, fordi det er der, det begynder at blive farligt. Jeg skal lige høre, Christian, er der andre spørgsmål, vi bliver stillet? Ja, der er lige nogle få, som vi eventuelt lige kunne tage. Ja. Der er kommet to ind her i mellemtiden, der har været rigtig mange, og dem, som jeg tænkte, vi lige kunne tage her, det er, at Jackie han spørger, om man betaler kortage, både når man køber en CFD-aktie, og når man sælger den igen. Ja, det er jo også et fint spørgsmål. Når du handler en CFD-aktie, så betaler du den her kortage hver vej. Så når jeg siger hver vej, så er det altså køb Novo Nordisk, og så betaler du, og så sælg Novo Nordisk, og så betaler du igen. Okay, og så blev der spurgt til, hvis man går kort i en aktie, og den falder efter planen, kan man så godt komme ud af handlen, hvis der ikke er sælgere på det lavere niveau? Nej, det kan du selvfølgelig ikke. Køber bliver det vel så, ikke? Men altså, man kan sige,
der skal være likviditet i markedet, og det er jo det, der lyder lidt specielt, og man skal jo lige sådan forstå den her størrelse af aktiemarkedet. Der sidder jo mange 100.000 mennesker ude i markedet hele tiden og handler mange af de her instrumenter. Så hvis du handler mange af de her råvarer, så er det jo selvfølgelig rigtig omsat. Det er jo klart, der er mange, der sidder og handler olie, og mange, der sidder og handler sølv osv. Men hvis du nu handler en CFD i noget, der er knap så likvidt, altså noget, som bliver omsat knap så meget, så kan du altså ikke være sikker på, at du kommer ud til den kurs, du har lyst til. Så det er selvfølgelig en risiko, når du handler illikvide instrumenter. Og hvorvidt det er illikvidt eller ej, det er selvfølgelig sådan lidt svært at lave en tommelfingerregel, men man kan sige, at alt det, der ligger på C20 i Danmark, large cap, altså alle de større danske aktier, de er relativt likvide, og det vil være meget, meget sjældent, at du ikke kunne komme ud af dine aktier, for ikke at sige stort set aldrig. Hvorimod, når du kommer ned og handler nogle af de lidt mindre aktier, noget af det, der er noteret på midcap og smallcap, så kan du selvfølgelig godt risikere ikke at kunne komme ud. I gamle dage, der kunne du handle torm, aktier, og det var en meget, meget lidt omsat aktie, fordi der var mange, der, det var jo relativt, hvis folk kender den historie, der var relativt mange spekulationer om, hvorvidt den skulle op og ned, og først så lukkede vi for shortsalget, det vil sige, først sagde, nu kan du altså ikke shorte, og bagefter der valgte vi at sige, jamen den tager vi simpelthen fra som CFD, fordi folk kan risikere ikke at komme ud. Så vi har også været inde og lave os nogle forskellige overvejelser om de her forskellige markedniveauer. Og været inde og sige, jamen der er selvfølgelig en årsag til, at Germany 30, altså DAX'en, har en 3% marken, hvorimod Vestas måske har en 10% marken, hvorimod Bang Olufsen har en 50% marken, osv. Så vi har været inde og lave de her overvejelser på hvert evig eneste instrument og sige, jamen hvor meget skal den kunne give os? Og det er også derfor, at vi engang imellem sender en venlig reminder ud til folk og siger, jamen i morgen der er der Brexit, så derfor så vælger vi at sætte de her markedkrav op. Så kan det være, at DAX'en, du skal stille 6% til sikkerhed, og Vestas skal du stille 20% til sikkerhed i stedet for 10% osv. Så sætter vi simpelthen det her markedkrav op, hvilket så omvendt vil sige, at du kan give mindre. Så op til store events, vi havde det sidste her med Trump-election, eller med election for nylig, hvor vi selv sendte en mail ud, og det bliver simpelthen bare automatisk gjort fra vores side, så hvis du ikke har nogen positioner, så skal du ikke tænke over det, men hvis du har positioner, så skal du vide, at vi fra vores side vil bestille mere depositum, altså mere marken, altså mere sikkerhedsstillelse. Okay, så har vi et spørgsmål her fra Sandra, som spørger omkring, om man kan se, hvor likvid CFD'en er. Kan man det, eller er det aktiens likviditet, der bestemmer det? Ja, det er aktiens likviditet, der bestemmer det. Jeg mener, der er en herinde, der hedder noget volumen, hvor du vil kunne se hernede i bunden, hvor meget den bliver omsat. Så vi kan se her, at Ryanair, som vi har fremme nu, den har en volumen, altså en omsætning på dagsbasis. Så hvis vi så, den kan vi trække lidt op ind og ud her, så kan vi se, at Ryanair i dag er blevet omsat 1,6 millioner gange 13,8 pund. Så kan man så lave den udregning og se, hvor meget det så er blevet omsat for. Så hvis vi nu gik herop, og vi så skrev Veloxis, som er en lidt mindre dansk aktie, så vil vi kunne se, at her der er tilfældet så ca. 800-900.000 gange en rund dansk krone, så det vil sige, der er blevet omsat for en lille million kroner, ikke? Så på den måde, der kan du godt se, hvor likvid kontra hvor illikvid den er. I kan se, at nogle dage, der er det væsentligt højere end andre. Men som udgangspunkt, så er det selvfølgelig et eksempel på en illikvid en, hvor hvis du går ind og sælger 100.000 kroner, så kan du ikke være sikker på, at du får en køber til 1,080. Men det kan jo så godt være, at prisen bliver en lille bitte smule lavere, altså lidt ringere. Ikke? Så det skal man lige være opmærksom på, at du kan sætte volumen på hernede, og sådan danner et nogenlunde indtryk af, hvor omsat den her aktie er. Og det vil så i afspejle CFD-handlen. Ikke? Så den her, altså Veloxis, nu er den så ikke noteret som CFD, men hvis den bare, så vil det her også være omsætning for CFD'en. Så spørger Jan, hvordan gear man sig med mindre end standard? Nu skal jeg lige være sikker på, at jeg forstår spørgsmålet, men gear mindre end standard. Ja, hvis du ikke har lyst til at... Ja, det skal jeg lige få sig uddybet. Det kan være, at vi lige skal bede Jan om at uddybe det. Jeg kunne godt forestille mig, hvad han mener, fordi hvis han siger mindre end standard, vil det sige, at hvis jeg nu går ind her og klikker Vestas, så skal jeg gear 10 gange. Og ja, det skal man. Så det vil sige, at det er den nominelle værdi, der her er afgørende. Så hvis du har 10.000 kroner på kontoen, så hvis du har lyst til at købe for 10.000 kroner, så vil du give 1.000 kroner 10 gange. Det lyder jo lidt sådan mærkeligt, men hvis du kun har lyst til at købe 10.000 kroner, så skal du bare vælge at købe aktien. Så du vil altid stille noget til sikkerhed. Ikke? Så hvis du har lyst til at købe Vestas 5.000 kroner, så vil du give 500 kroner 10 gange. Og hvis du har lyst til at købe Vestas for 100.000 kroner, så vil du give de 10.000 kroner 10 gange. Så det er sådan den omvendte vej rundt. Der er nogle af kunderne, der måske kender det, der hedder certifikater, hvor du går ind og vælger at sige, jamen så kunne den have heddet Vestas X3 eller X5, og så vil det så være en 5 gange indbygget gearing. Men det vil sådan være lidt misvisende, fordi så skulle vi jo have et instrument, der hedder Vestas 1, 2, 3, 4, 5 osv. Så vi har simpelthen valgt at sige, at du sætter noget til sikkerhed.
Så jeg kunne forestille mig, at det var det, han måske mente. Så du bliver nødt til ligesom at give en lille position større, kan man sige. Okay, det synes jeg var et godt svar under alle omstændigheder. Og jeg tror, det var det, Jan mente. Jeg kan ikke lige se, at han har skrevet noget siden her. Morten spørger, hvis man handler et valutakryds, for eksempel eurodollar, er der så et minimum, jeg skal eksponere mig, og er der en minimum kortage? Ja, både og. Og her så bliver det jo lidt teknisk og noget lidt andet end CFD-handel. Men hvis man nu går op og skriver EURUSD, som er vores tickerkode for eurodollar, så vil den komme frem her, og så vil der være nogle forskellige, vi sætter op som nogle forskellige segmenter herinde, så der findes fire forskellige pristyper. Og som udgangspunkt vil du komme ind i den pristype, der hedder en prismodel, hvor du skal betale minimum 60 US dollars for handlet million. Så det vil sige, hvis du går ind og handler for 100.000, så vil du skulle betale 6 dollars som minimum, plus det her spread, som i det her tilfælde er 2, det vil faktisk i udgangspunkt være lidt lavere. De vil faktisk ofte komme ned på 0,5 og 0,6. Så det afhænger fuldstændig af, hvilken kunde du er og hvor du er. Og der er ikke sådan en tommelfingerregel for minimum eksponering. Jeg får at vide måske, at min kollega Daniel vil fortælle lidt mere om de her minimumseksponeringer. Goddag. Angående valutakryds som eurodollar, det er sådan, at man bliver i dag automatisk sat op på det, som hedder ECN. Så det vil sige, at du handler faktisk til Saxo Banks raw spread, som det hedder. Og det vil sige, at det er de priser, som vi får ind fra de banker, som vi får likviditet fra, som det hedder. Og dertil der lægger vi en kommission per million handlet. Så i tilfælde af, at man vil handle små størrelser som 10.000 eller 20.000 euro dollar, så vil spreadet, altså forskellen mellem køb og salg, i flere gange være helt nede i 0,5, 0,4, 0,6, det vil skifte løbende, men ens omkostning er 60 dollar per million handlet. Så det vil sige, at i det her tilfælde, så vil det så falde noget længere ned, og i en tilfælde, at man handler 10.000 dollar, så vil man betale 0,6 dollar plus det spread, der ligger. Hvis det er, at man ønsker at blive sat op på, det hele, det ligger i spreadet, så vil man typisk blive sat op med, at ikke at man betaler per million handlet, men så vil der være et spread på eurodollar konstant det vil højst sandsynligt ligge på 2 hele tiden. Og så er der ikke en kommission per million handlet. Og så sidder man handler med et spread på 2, og dertil vil der være en minimumskommission i stedet for, der vil hedde 10 dollar. Så man skal ind, kan jeg så lige følge op på Daniel, det er Jacob igen her. Man skal ligesom ind og lave den afvejelse af, og så kommer jeg til at være regulær daytrader, der handler rigtig, rigtig meget, eller kommer jeg til at foretage en handel i ny og næ. Og derfor så har vi ligesom valgt at sige, at som udgangspunkt, så kommer du ind i det her midtersegment, altså SN-prisningen. Men hvis du kommer ind og siger, at jeg regner faktisk med at handle 10-15 gange om dagen, så har vi nogle forskellige kommissionsgrupper herinde. Men som udgangspunkt bliver du sat til de her, altså vores raw spread, altså cirka 0,5 pips, som er rigtig, rigtig lavt. Så det håber jeg var nogenlunde svar. Ja, og jeg vil lige sige, at nu lukker jeg lige for spørgsmål, fordi ellers så når vi ikke at blive færdige til tiden her, men vi kan lige måske tage de aller sidste. Simon han spørger, om man kan ændre gearing, altså hvis man kun vil geare 5 gange i stedet for 10 gange. Kan du forstå det spørgsmål, Jakob? Ja, det forstår jeg godt, og det tror jeg også var det, der blev ment nogenlunde før. Og jeg vil sådan prøve at forklare med nogenlunde samme eksempel, fordi du bliver ligesom nødt til at geare et lavere beløb mere. Altså der findes ikke noget, der hedder, vi giver margenkrav. Det er ikke nogen, der sættes hverken op eller ned. Altså de her 10% bliver ikke til 20% eller 5% afhængig af, hvem man er. Det vil altid være 10%. Så du skal altid kigge på den nominelle værdi. Så hvis du har lyst til at købe Vestas for 10.000 kroner, så vil det være en gearing af 1.000 kroner 10 gange, og så vil du stadig have 9.000 kroner tilbage. Så hvis du har lyst til at købe for 20.000 kroner, så vil det være en gearing af 2.000 10 gange, og så vil du stadig have 8.000 kroner tilbage. Så hernede i bunden, så vil der så altid stå, at den her tilgængelige margen, det er så den, der vil ændre sig. Så lige nu, der har jeg 3.700 kroner til tilgængeligt, hvilket vil sige, at jeg kan købe for 37.000 kroner i Vestas, fordi den kan gears 10 gange. Men jeg behøver ikke købe for 37.000, jeg kan godt bare købe for 10.000, og så vil jeg så have brugt 1.000 kroner af min tilgængelige margen hernede i bunden. Så ja, både og ja og nej, men altså det, svaret på spørgsmålet er, at der er ikke noget, der hedder en fixed gearing. Det vil altid være den her marken, du skal stille til sikkerhed, og spørgsmålet er altså, hvor meget skal du stille til sikkerhed? Skal du stille 100 kroner, eller 1000 kroner, eller 10.000 kroner, for så at gange op 10 gange af hvert beløb? Okay, Jakob, jeg ved ikke, om du har en afrunding. Vi har nogle flere spørgsmål, men det er spørgsmål, om vi kan nå det. Hvordan foretrækker Jamen, vi kan sagtens lige tage 5 minutter, så okay. Hvis der er noget relevant, så kan vi sagtens tage det.
Jamen, lad os gøre det. Der er flere, der spørger til det her med maven. Altså, det er to spørgsmål, der er meget samme, så jeg læser lige dem begge to. Hvad stiger marginkrav med i DAX uden for handelstid, den ene, og den anden er, hvis man allerede er inde i trade, og maven ændres på grund af en event, bliver man så korrigeret midt i handelen? Ja, det første spørgsmål, det vil jeg lige svare på. Altså, hvad stiger margen i løbet af dagen? De her margenkrav kan typisk faktisk sættes ned intradag. Det vil sige, at afhængig af hvilket kryds, så vil du faktisk have mulighed for, hvis du nu handler DAX, og give margenkravet af 3% under normal omstændighed, så kan det blive sat ned til 1,5%, så du faktisk kan give mere i løbet af dagen. Og grunden til, at vi har valgt at gøre det sådan, det er jo selvfølgelig, at når det bliver fredag, og DAX'en først åbner mandag morgen, så kan der jo sagtens nå at være et udfald på mange procent ved åbningsdagen. Men i løbet af dagen er det jo sjældent, at ændringerne er så store. Så derfor har vi simpelthen valgt at sige, at intradag, der kan margen godt, altså margen godt, godt sættes ned. Men selvfølgelig, så når dagen så er færdig, så skal du så have rundet ud, tyndet ud af din position, kan man sige. Og så er lige Daniel, der vil svare på et andet spørgsmål om ja. Ja, lige til det, også til det allerførste omkring, om maven kan sættes ned. Det kan det så godt, som Jacob sagde, men det er et specielt setup faktisk, hvor at man det er ikke noget, man bliver sat op til automatisk. Det er typisk noget, som vi stiller til rådighed for de større kunder, der er i Saxo Bank, og som ønsker at handle noget mere aggressivt. Og det er fra kunde til kunde. Det er ikke noget, som vi stiller til rådighed til alle, fordi der er selvfølgelig også meget mere risiko forbundet med at kunne give meget mere end hvad der er standard. Så det andet spørgsmål, om vi kan finde på at ændre margen kravet, selvom man er inde i en trade. Det korte svar, det er ja. Det kan vi godt. Og det er ikke sådan, at vi gør det fra minut til minut. Det er noget, som vi prøver så vidt det muligt at give besked om i så god tid, som det er muligt for os at gøre. Nu kommer vi til, altså ved Brexit for eksempel, så var vi i kontakt med kunderne per e-mail løbende og fortalte, hvornår det er, at vi ændrer, og hvor meget det er, vi ændrer til osv. Så man under normale omstændigheder vil have mulighed for at kunne ændre sin positionering i markedet. Worst case scenario. Ja, så kan det godt ske, at der sker et eller andet helt vanvittigt på markedet, så vi bliver nødt til at ændre det med meget, meget kort varsel. Men som udgangspunkt, så prøver vi at komme ud i så god tid som muligt til kunderne. Jan har et spørgsmål omkring, om man kan sælge en del af sin position på Saxo-platformen. Hvis spørgsmålet er, at hvis man har 10 CFD'er, og man så kan nøjes med at sælge 5, og så beholde 5, så ja, det kan man godt. Tror bestemt, det er det, han mener. Ja. Jeg skal dog lige gøre opmærksom på, at man kan ikke både være lang 10 CFD'er i Vestas, og så kort 10 CFD'er i Vestas. De vil så, det der hedder square, det vil sige, de vil udligne hinanden. Okay, Jan siger ja, men hvordan, altså jeg tror gerne, han vil kunne godt tænke sig måske lige at få det illustreret, hvis I kan vise det, I har en åben position dernede måske. Er det noget, der kunne lade sig gøre? Ja, 2 sekunder. Ja. Ja, vi kommer lige ind her, vi kan se ned i bunden her. Så den letteste måde, du i første omgang kan gøre det på, det er simpelthen bare ved at, hvis du gerne vil have lukket hele positionen, så kan du simpelthen bare lukke her. Skal vi lige ind her og se. Hvis vi lukker den til markedet, så lukker vi positionen. Så har jeg simpelthen bare lukket. Hvis vi så skal ind og sælge 5, nu skal vi lige se her. Går vi lige ind, og ja, nu har vi så 5 åbne, men vi kan simpelthen bare gå op i alfabet og så handle, hvis vi går ind og sælger 2 stykker her. Ja, det er så ikke alt det, men hvis vi tynder lidt ud i vores position og sælger 2 stykker, så vil den her være squared ud i vores position, og I kan se her, at jeg nu ligger lang og kort. Og når dagen så er gået, så vil de her positioner så være squared ud, så du simpelthen ligger med netto position på 3. Så det kan godt være, at der lige nu står, at de er lang og kort, men altså når dagen så er gået, så vil vi så have en mængde, som I også kan se her, på 3, så man altså ikke ligger og har ja, lang og kort position på samme tid. Så i morgen tidligere, og det ser også lidt skævt ud, at den er så lang, men det er fordi min overordnede position er jo, at jeg stadig har en lang position, men i morgen tidlig, så vil der så stå her, fordi der er den her
mærkelig korrelation, kan man sige, eller mærkelig sådan divergens, så vil vi så kunne se, at der står en nettoeksponent på 3, og den her altså vil være lukket ud. Så det burde Jan meget gerne kunne se på sin platform, at hvis han går ind og gør en tilsvarende handel, så har han selvfølgelig lukket til den nuværende kurs i markedet. Så det er ikke fordi, at den står og handler op og ned eller frem og tilbage, men den bliver lukket i det sekund, du klikker på handelsvinduet. Så jeg håber, det var nogenlunde svar, fordi det er klart, man skal jo ikke både have en lang og en kort position. Det giver ikke nogen mening. Ja, det var det. Og der er lige, lad os tage det sidste her. Sandra spørger, om der er andre omkostninger ud over kortage eller spread samt rente. Her tænker jeg på det, der hedder den daglige rebalancering. Kan du forklare det simpelt? Vi sidder herinde og ryster lidt på hovedet over den daglige rebalancering. Det skal jeg faktisk være helt ærlig at sige, at det spørgsmål vil vi meget gerne lige vende tilbage med på mail, fordi så må vi lige få tjekket i baglandet, hvad den daglige rebalancering er. Det er ikke noget, vi sådan lige som udgangspunkt her sidder og hører så som noget ja, det råber ikke så meget genklang faktisk. Som udgangspunkt, ja, hvis du handler, som sagt, Investors aktie, så vil det være en kortage, og så vil det være den her rentefinansiering, og så som sagt eventuelt, det kan være det han mener, om det er rebalanceringsrenten, men altså den her LIBOR-rente. Det kunne jo være det, som også bliver refereret til i nogle kredse som rebalancering, men altså det er jo sådan den låneomkostning, der er imellem banker. Men det er det eneste, jeg lige skulle komme i tanke om. Vi har i hvert fald ikke en ekstra hemmelig skat, vi pålægger. Nej. Det lyder godt. Godt. Jamen, jeg tror, at... Undskyld, vil du sige noget, Daniel? Ja, to sekunder, fordi folk skal lige være opmærksom på, at hvis man shorter et papir, der er nogle papirer derude, der er dyrere og shorte, hvor der er en finansieringsomkostning, men så er der også en låneomkostning. Hvor at det kan være, at det er, fordi vi skal ud, der er nogen, der skal ud og låne de her papirer, de underliggende papirer. Og der, det kan godt være, at det kan være lidt svært for os at få fat i alle de her papirer derude, eller vores modparter har svært ved at få fat i de papirer. Og der kan godt være en ekstra låneomkostning. Det er noget, vi ser med hos folk, der handler nogle lidt mere eksotiske ting. Det er også noget, som vi ser, hvor at nogle af vores store kunder har nogle helt specifikke krav til, hvad det er, de ønsker at shorte. Og så er det, de spørger os, er det noget, I kan stille til rådighed som en CFD? Og så er det, vi går ud til vores counterparties, alle de store banker derude, og spørger, jamen, kan I stille denne her CFD til rådighed? Og så siger de, ja, men det her, det er et papir, der er svært at skaffe nok af, så derfor så vil der være en yderligere låneomkostning forbundet med det. Men det er typisk med de her større kunder, der simpelthen spørger, kan I stille denne her CFD til rådighed, fordi jeg ønsker at shorte den. Og så er det, vi går ud og undersøger markedet, for er det muligt, at vi kan stille det her til rådighed? Er der nok volumen i det, og hvor meget vil det så koste Saxo Bank at skaffe det her papir som CFD? Okay, Sandra siger her, det er noget med, hvis den stiger 3% i dag og falder 3% i morgen, så er man i aktier 0%, men i CFD er man minus. Det er det, hun har hørt omtalt som den daglige rebalancering. Siger det her noget? Okay, det kan jeg jo et eller andet sted godt forsnare, jeg både over, men man kan sige, hvis du er lang 3 aktier, og du er lang 3 CFD'er, så er det klart, så er der en yderligere rente forbundet med den her CFD, så det er måske det, der kunne være den her rebalanceringsrente, eller den her rebalancering, så, som jo selvfølgelig, du betaler mere for at købe CFD'er, end den dag, du gør ved at købe aktier en dag, fordi der er et låneforhold involveret i CFD'en. Så det kan jeg godt forstå, men jeg vil som sagt meget gerne lige følge op på det, så du kan få et mailsvar på den her rebalanceringsrente, så vi lige kan være helt sikre på, det korrekt. Okay, det kan være, at Sandra, hvis du lige kan skrive os en mail på support@daytrader.dk, så har vi din mail, så kan vi lige vende tilbage til dig med et helt præcist svar på det her. Ja, jeg tror, vi skal til at runde af, Jakob. Har du nogen... Jamen, jeg har heller ikke så meget mere at fortælle lige på nuværende tidspunkt. Jeg tror, jeg fik rundet meget godt op på, hvad det er, CFD-handel er, og hvad det er, man kan. Der er som sagt de forskellige risici forbundet med det, så det er rigtig vigtigt, og det kan ikke siges nok. Husk at sætte det her stop loss, og husk at lade være med at få den her margin op i et alt for højt niveau, fordi det er ikke noget, som vi sidder og sådan tænker alt for meget over, at vi lukker bare systemet, lukker sådan automatisk folk ned undervejs, hvis man kommer over og begynder at skylde os penge, og det er jo sådan en lidt kedelig sag. Så husk ikke at give alt for meget, og så husk at anvende de her forskellige relaterede ordre. Altså det er ganske gratis at sætte dem til, og det er altid nemt at gå ind bagefter og ændre dem. Ikke? Så hvis man nu har de her forskellige, så husk at sætte dem. Det er i hvert fald et rigtig, rigtig godt råd. Udover det, så tror jeg, at vi kommer nogenlunde rundt om det mest, eller som folk selvfølgelig også sende til den mail, du har, så kan I sende spørgsmålet videre til mig, så vil jeg meget gerne svare på det. Så jeg tror, det var alt herude fra os.
Super godt, og tusind tak skal du have, Jakob. Jeg synes i hvert fald, det var en rigtig instruktiv og god præsentation og en god indgang til CFD'er og alle de relaterede emner, vi har været igennem i dag. Vi ses jo alle sammen om en uge, hvor det bliver Peter Arndt, der skal fortælle om teknisk analyse. Det skal han både i næste uge, uge 49 og i uge 50. Og til de af jer, der endnu ikke har fået foretaget indskud på platformen, så er det ligesom det, der er adgangsbilletten til næste del af trading eksperimentet. De næste webinarer er lukket og kun tilgængelige for de folk, der er sådan rigtigt med i eksperimentet og har foretaget det her indskud. Så hvis I ikke har fået gjort det nu, så kan I jo gå ud og gøre det, eller så kan I jo fortsætte med at være med i mailforløbet, som I har været indtil nu. Tak for i aften.